de 100 bedste spil nogensinde. The Last of Us Part 2 er ikke på min top 100. What? Der er hvad ikke sagde nogen... du? Nej, det sagde du ikke. Der er ikke nogen Uncharted-spil på min top 100. Nej! Morten, stop det her. Stop det lige nu. Det skal vi i arkaden på en eller anden måde blive enige om. Det er, den opgave er fucking... Det er det vildeste i verden. Det er den mest modbydelige opgave, jeg nogensinde har fået. Eksklusivt i Arkaden Plus. På min 98. plads, så har jeg valgt at placere en abomination. Men det er trods alt bedre end Battlefield Hardline. Og det er Redfall. Woohoo! Bare vent til, hvad I hørte her på 97-strække. Du kan også se at spille D&D i et unikt, sjovt og originalt eventyr, baseret på arkadens univers. Kun gennem retfærdighedens quests kan vi nå frelsens destination. Hvad er det, der sker? Jeg er fucked i det her lortested med en morderisk psykopat og en hjernedød fanatisk ridder. Få mig væk herfra! Her spiller vores helte fiktive versioner af sig selv. Selvfølgelig, Fælles Spencer. Jeg er klar til at tjene dig! Og de skal infiltrere et mørkt og dyster tårn fyldt med sodipodies. Arkaden Plus er en ugentlig ekstra bonusepisode for folk, der støtter os på MobilePay og Tier.dk. Hjælp os med at vokse og blive en central del af Arkadens fantastiske community. Tusind tak, fordi du støtter os. You bring the polis to my door, to my rink. I can sort this, right? I just need time. Don't you answer me back! You're fired. You hear me? Fired. Jesus, Gregor! Still Wakes the Deep er et førstepersons gyserspil udviklet af engelske The Chinese Room og udgivet af Sumo Group Limited. Spillet foregår på en skotsk boreplatform i Nordsøen i december måned 1975. Du spiller som elektrikeren Cameron Cass McCleary, der må undslippe den isolerede lokation og komme tilbage til sit familie efter en uhyggelig monstrøs hændelse, ødelægger platformen og forvandler hans venner og kollegaer til monstre. The Chinese Room har tidligere skabt de roste spil Dear Esther, Amnesia: A Machine for Pigs og Everybody's Gone to the Rapture. Still Wakes the Deep oser af Lovecraftian horror og er angiveligt blevet pitchet som John Carpenter's The Thing sat på en boreplatform. The Thing er en af de mest elskede og ikoniske gyserfilm nogensinde, så sammenligningen hertil ligger jo nærmest op til en røvfuld. Men nu skal vi se, om The Chinese Room alligevel har formået at indfri bare lidt af de forventninger. Nu skal vi nemlig anmelde Still Wakes the Deep. Hej alle sammen, og velkommen til den her anmeldelse af Still Wakes the Deep. Og med mig i dag til den her anmeldelse, der har jeg hovedanmelder på Arkaden.dk, Mark Goddamn Elsberg. Hvad så, Morten? Hej, Mark. Hvor er det fantastisk. Prøv at høre, vi snakker jo, vi optager jo lige nu den serie i Arkaden Plus, som hedder, hvor vi kårer de 100 bedste spil nogensinde. Hvad er I nået til? Hvad er det sidste, vi har optaget på nuværende tidspunkt? Det er vel ned til 60, ikke? Vi vil ikke afsløre det her, hvad vores liste er. Hvad hedder det? Men det er... Jakob E. Hensley, det er... Velkommen til dig også. Jakob motherfucking Hensley. Jeg vil gerne have sådan et mellemnavn, ligesom Martin. Hvad hedder det? Det er simpelthen noget af det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Og både skulle lave sådan en liste, hvor du sådan, altså sidder og skal vælge imellem så mange forskellige spil. Men tricket er jo, at vi skal blive enige. Nå for fanden. Om de 100 bedste spil, og det er mig, og hvad hedder det, Mark, og en, der hedder Janus og Nikolaj, og det er altså, det går virkelig til sig. Det går helt for sig. Ja. Jeg synes, vi skal invitere Jakob med næste gang, for jeg er sikker på, at han kan kultivere listen lidt. Janus og jeg kæmper en brav kamp jo mod Morten og Nikolaj. Altså, Shadow of the Colossus kan de ikke finde plads til nej, på den nej, her liste. Nej. Hvad foregår der, Jakob? Morten, hvad foregår der? Lignende. Altså, det er jo skandaløst. Jeg har sagt til dem, vi bliver til grin i industrien og alt muligt, altså. Okay, godt. Den står sorry, til at redde. Sorry, jeg derailed. Mark, den er ikke kommet ud endnu, den her serie, vel? Den kan nå at reddes.
Det er ikke engang halvvejs endnu. Nej, det der er så fantastisk ved det, det er jo, at Nikolaj, det dejlige menneske, han har ikke spillet 100 gode spil. Nej, okay. For helvede. Så du ved, på hans, nede i bunden af hans liste, der har vi altså spil som Redfall. Nej. Fallout 76. Og andre klassikere. Jeg har spillet 100 spil, drenge. Tænk dig alligevel. Nej, hvor er det sindssygt. Okay, jeg vil bare lige sige, det er nok meget godt, jeg ikke er med, fordi at hvis jeg var med, så ville der ikke være et eneste strategispil på den liste. Altså, Ej. Det er jo en genre, jeg overhovedet ikke forstår mig på længere. Puha bad. Men I gør simpelthen, I gør et godt stykke arbejde. Ja, det er jeg sikker på. Lav Mellemgaard Eskildsen, velkommen til dig også, hvor filan da. Tusind tak, Morten. Det er en fornøjelse. Det er forhåbentlig en fornøjelse også, det her. Og min indledning til den dejlige magt, det var egentlig bare, jeg håbede, at vi kunne være lidt mere venner i den her, end vi har været i de sidste par episoder, hvor du har været rasende og forarvet over, at vi ikke kan finde spil til dine små Undertale, og hvad fanden det ellers hedder, det der. Ja, Papers, Please, måtte lave livet sidst jo, ikke? Ej. Og sidst, jeg var sammen med dig i en podcast, Mark, der var der altså også, knald på med Dragon's Dogma 2, hvor der også, jeg kan huske, Jørgen Bjørn, der nærmest rejse op og var ved at kaste en stol igennem skærmen på mig. Det var spændende. Var det, fordi du var Dragon's Dogma 2 apologist? Var du glad, eller var du imod det lav? Altså, jeg var faktisk meget glad. Okay, ja. Jamen, jeg hørte, at der blev trukket en streg i sandet. Ja. Og det åbenbart ikke har været pænt. Jeg glæder mig til at se den anmeldelse dog. Jeg har hørt meget om det allerede. Hvad synes du om Dragon's Dogma 2? Har du spillet det? Nej. Jeg havde satset alt på det. Det dukkede jo op som altså et lyn fra en klar himmel. Jeg havde ikke altså interesseret mig et øjeblik for det første Dragon's Dogma, og så lige pludselig så hørte jeg, du ved, sådan et nital fra IGN, og positive anmeldelser across the board. Og du ved, jeg tænkte sådan, jeg kommer til det, når det daler i pris, men så efter 2 uger var det som om, at folkestemningen var vendt, altså 180 grader, og microtransactions er fucking lortespil, og jeg var sådan, okay, internettet er meget binært. Det er meget voldsomt, hvordan sådan en stemning kan trække i den anden retning. Ja. Jeg tror, jeg vil gerne prøve det på et tidspunkt, fordi jeg savner sådan et open world RPG fix på et eller andet tidspunkt, så jeg bliver stadig nødt til at spille det på et tidspunkt. Ja, men det behøver du ikke. Okay. Det synes jeg, du skal gøre. Et spil, vi til gengæld alle sammen har spillet, det er jo altså Still Wakes the Deep. Det her nye spil fra The Chinese Room. Og det er måske nærliggende at spørge jer alle sammen, hvad filan er jeres forhold egentlig til The Chinese Room, som udvikler? Mark Elsberg, jeg ved, du har et stærkt forhold til den her udvikler. Ja, jeg har været med fra starten af, Morten. Altså helt tilbage nærmest, da Dear Esther var et mod, ikke, til Half-Life. Så jeg kan huske, at de sendte det første spil på gaden, altså kommerciel release, som jo var så Dear Esther i en kommerciel version, ikke? Og så senere har de jo lavet både det her Amnesia-spil, det andet Amnesia-spil af Machine for Pigs, som jeg også synes godt om, og det var sådan anderledes fra det første spil, men på sin egen måde, det kunne jeg egentlig meget godt lide. Og så det her Everybody's Gone to the Rapture, som jeg egentlig også godt kunne lide. Så jeg er fan, kan man godt sige, og jeg har været med på hele rejsen. Og så slutter det jo så her, i hvert fald for de originale stifter, og det glæder mig til at snakke om. Har du hvad hedder det, anmeldt nogle af de gamle spil på, dengang du var på Eurogamer? Nej, det tror jeg ikke. Det var lige den mellemliggende periode, faktisk. Okay. Spændende nok. Jamen, hvad med dig, Jakob? Har du noget forhold til The Chinese Room? Jeg ved, du har spillet Everybody's Gone to Rapture i hvert fald. Ja, den titel anmeldte vi tilbage i de gode gamle Handuro-dage, og jeg har spillet Dear Esther, og jeg har spillet en gyseraften, jeg havde med en af mine gode venner, hvor vi spillede 3 gyserspil, der lige var udkommet på det tidspunkt. Det var Slenderman, 8 Pages. Fuck, en ordentlig dej af et spil. Det var fandme dårligt. Så spillede vi Amnesia og Machine for Pigs, og var jævnt skuffet, fordi at, du ved, Amnesia, The Dark Descent, eller hvad fanden det hed, det var noget helt andet. Så jeg skulle lige omstille mig på det, og så sluttede vi af med Outlast, og vi er ikke færdige med at snakke om Outlast i den her anmeldelse heller. Men så spillede jeg også, selvfølgelig, Everybody's Gone to the Rapture, og så har jeg jo set, inden for de sidste par år, det clusterfuck, der er sket med Vampire the Masquerade Bloodlines 2, som jo er endt hos The Chinese Room. Ja. Og om jeg synes, det er en god idé, det vil jeg gerne vente lidt med, til vi er kommet i gang med anmeldelsen af det her spil. Hvad med dig, Lav? Hvad er dit forhold til The Chinese Room? Har du et? Både ja og nej.
Jeg har det sådan lidt, at spillene har altid interesseret mig. Jeg har dem alle sammen, de har lavet. Jeg har bare ikke fået gjort nogen af dem færdige endnu. Mm. Men det her spil, vi skal til at anmelde, har også sådan på papiret været enormt spændende for mig at følge med i, fordi der er en historik ved det her spilstudie, som jeg synes er enormt interessant. Ja. Jeg kan fortælle, at jeg har intet forhold til The Chinese Room. Altså udover, at jeg selvfølgelig kender dem med navn, men jeg har altid haft det rigtig svært med gyserspil. Og Everybody's Gone to Rapture var det eneste spil, jeg var lige ved at hoppe i, fordi jeg hørte, så uhyggeligt skulle det heller ikke være. Men der tror jeg faktisk, Jacob, at det var jeg i Handuo, der fik mig til at tænke, bare hop over den. Jeg husker det som om, at du ikke var så begejstret for det spil. Nej, jeg synes, det var et pænt, præsentøst, søvndysende bekendtskab. Og det er jo lidt det, der er med i hvert fald den spæde start af Chinese Room. Og det er meget en acquired taste, det er ikke for at skide på folk, der godt kan lide kunst. Men Dear Esther er jo det mest øretævindbydende, selvoptaget, slash fantastiske spil, der er lavet. Jeg både elsker og hader Dear Esther, for eksempel, fordi det er jo meget, altså, det er jo meget kunstværk, ikke? Og det er det samme med Everybody's Gone to the Rapture. Ja. Så det er på ingen måde et gyserspil, men jeg kan godt forstå, at du sprang over det. Ja, altså, de har jo lavet det der amnesiespil. Amnesiespillene er nogen, som jeg simpelthen ikke tør. Altså, jeg ved ikke, hvad det er med dem. Jeg har bare hørt, at de skulle være så skrækkelige. Altså, skrækkelige gode, ikke? Men altså virkelig uhyggelige. Dem har jeg simpelthen ikke turde at spille. Så Amnesia A Machine for Pigs har jeg heller ikke spillet. Men jeg har glædet mig rigtig meget til at spille det her spil. Både for at stifte bekendtskab, ordning ved studiet, som jo er bosat i England. Men også fordi, jeg synes, at dengang traileren kom, annonceringstraileren til Still Ways to Deep udkom, så var det bare så stemningsfuldt. Jeg tror bare, det var sådan hvor kameraet bare kørte ind mod den her boreplatform, som vi det husker, og så gik man bare ind og mærkede den her stemning. Og jeg synes præmissen med at lave et gyserspil på en boreplatform, synes jeg er tæt på at være genial. Mm. Om det så er lykkedes med at lave et godt spil, det skal vi selvfølgelig finde ud af. Men det er crazy. Så lad mig spørge samtidig. Må jeg lige tilføje en ting, inden vi går videre, Morten? Det er bare lige til traileren. Jeg vil sige, at det er lidt en genistreg, fordi det bevarede nemlig også min interesse med spillet. Det var, at jeg vidste så lidt om det på forhånd. Ja. Altså, jeg tror, hvis man gravede dybt i deres development diaries, så kunne man jo godt høre, hvad inspirationen var. Men det er jeg faktisk glad for, at jeg undgik indtil efter, jeg havde spillet det, fordi at der blev ikke afsløret noget, om det var et monster, man dealede med ombord, eller om det var om det ene og det andet. Man vidste bare, at det var et gyserspil. Og jeg synes i det hele taget, hvis vi kan... Jeg føler også en gang imellem, once in a blue moon, der kommer der sådan en filmtrailer, der ikke forklarer for meget, hvor man sidder sådan, fedt mand, og jeg vil gerne tilbage til den tid. Jeg synes, traileren var enormt fed, fordi det forklarede bare noget om en stemning. Undskyld, jeg afbrød. Ja, du skal bare afbryde. Det er nærmest det, vi gør her i arkaden. Okay. Det afbryder hinanden. Hvad hedder det? Jeg gør i hvert fald. Nå, men jeg synes også, det var en genistreg, fordi... Ja, nu siger du det her, man ikke vidste, hvad monsteret var, og hvorfor det var uhyggeligt. Altså, spillet tog fuldstændig røven på mig, da jeg startede med at spille det. Fordi jeg troede for det første ikke, der var andre mennesker med, fordi man ser ikke andre mennesker i den her trailer. Det kommer vi til. Prøv at høre, så lad mig lave ikke ledet spørgsmål. Hvad er jeres forhold til The Thing af John Carpenter? Helt tilfældig, okay. Ja. Og den havde jeg ikke set komme. Nej, det havde jeg sgu heller ikke. Det er jo spøjst, at du spørger mig ind til verdens bedste film, Morten. Holy shitballs, hvor jeg elsker den film. Og det er så irriterende, at jeg har prøvet at sætte mig ned med min ellers så søde kæreste, og hun er så talentfuld, og hun forstår ikke The Thing. Jeg kan vise min kæreste alt. Jeg kan vise hende Sicario, Blade Runner, jeg kan vise hende, jeg ved ikke hvad, men lige præcis The Thing forstår hun ikke. Og jeg tror, det er simpelthen fordi, at hvis du ikke er vokset op i en tid, hvor at vi var lidt dummere, og vi var meget imponeret over praktiske effekter, så synes man, den virker hårdt dateret. Men jeg fucking elsker den film. Jeg elsker den så meget, at da den der sequel, sidequel, prequel, whatever, kom i 2011 med den danske vinkel, Carsten Bjørnlund, så synes jeg endda også, at den var okay. Og bildte mig selv ind, at den ikke var så dårlig. Den er rigtig dårlig. Den er så dårlig, jeg tror selv Carsten Bjørnlund har sagt, at den er rigtig dårlig. Men jeg fucking elsker John Carpenter's The Thing. Det er den største Lovecraftian horrorfilm, der nogensinde er lavet. Det er den bedste Kurt Russell-film. Det er måske også den bedste John Carpenter-film. Jeg elsker alt ved den. Hvad med dig, Mark?
Ja, men det er jo svært at følge hælene på Jakob, fordi jeg synes, han fint redegjorde for, hvorfor The Thing er en super fed film. Jeg kan også rigtig godt lide den. Ikke, at jeg på den måde har et religiøst forhold til den. Det har jeg sådan set heller ikke til Lovecraft, men jeg har altid godt kunne lide hans måde at skrive gys på, og det der ukendte og meget trøstesløs, og alle de her ting pessimistisk i og for sig, jo ikke, som der er ved hans skriverier, og som der også er ved The Thing. Det kan jeg godt lide, selvom det kan lyde mærkeligt at sige, men måske ikke i det her forum, men ja. Hvad med dig, Lav? Har du et forhold til The Thing? Ja, og jeg er sgu egentlig meget enig med det, som de to her allerede har sagt. Jeg synes, Mark han kommer med et godt ord, det her med det ukendte. Det synes jeg er sådan en fantastisk evne at kunne centrere omkring det, og så drage en ind. Fordi jeg synes, det her ukendte, det er det, der tænder mig lidt, når der kommer de her gys. Ja. Ja, det er sjovt, ikke også, fordi man særlig i Lovecraftian ting, det er det der med, at man føler sig så lille i universet på en eller anden måde, ikke også. Og det er det der med, at man ikke kan forklare tingene. Jeg synes også, det er det, der gør, at The Thing, den sidder, altså filmen, den sidder så meget i en, så mange år efter man har set den. Det er fordi, den ikke kommer med et endegyldigt svar på, jamen, både hvad slutningen betyder, hvad er det Kurt Russell spoiler, der sidder der, eller hvad er det, vi har siddet og set? Men også i forhold til, hvad det egentlig er for et monster, og så videre. Det er bare, det er en hændelse, der sker, og vi får lov til at være altså indblik i skrækkens timer, eller få et indblik i skrækkens timer. Jeg synes, det er en af de bedste gyserfilm, kun overgået af de originale Alien-film i min optik. Ja. Hvilket jo er en sjov, det er ikke fordi, at det skal være den helt store gyserfilm fra 70'erne og 80'erne time, det her, men bare lige, det er så sjovt, I siger, det er ukendte. Fordi det er jo netop det, der var så tryllebindende ved de første to Alien-film, og til dels også den tredje, hvorefter Ridley Scott er sådan, hold min dårlige engelske pale ale, nu skal jeg nok fucke alle mine film op ved at lave Prometheus og Alien Covenant, ved at prøve at overforklare, hvor The Xenomorph kom fra, men så bare, nej, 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 din store spade, det er det ukendte, der er det uhyggelige ved Xenomorphen. Nu er jeg meget spændt på at se, hvordan den der Alien Romulus tager det i hvilken retning. Men ja, det er lige så snart, du begynder at dekonstruere det ukendte, at faren ikke er der længere. Ja. Ja, hvis jeg lige må knytte en kommentar til Prometheus slanderen her, så jeg er jo en af de få i Danmark, der rigtig godt kan lide den film. Hvad hedder det? Altså rigtig godt lige frem. Ah, okay. Jeg kan ret godt lide den. Ja. Altså, men jeg gik også ind, jeg vil sige, altså jeg havde læst alle de der forfærdelige anmeldelser og sådan nogle ting fra sure fans med Prometheus og så gik jeg ind og så den klar på, altså at tænde faklen også og gå med i koret. Og så endte jeg med faktisk at synes, at den var rigtig god, og der er den der abortscene, på et tidspunkt, som jeg synes er sindssygt stærk. Alien Covenant er langt værre, Morten. En Prometheus. Jeg er enig i, Prometheus er en bedre film. Alien Covenant kunne jeg også meget godt lide, men det er forfærdeligt ved, at Jacob, man bliver 13 lytter, det kan I ikke se. Men I'm going into cardiac arrest. Det der er forfærdeligt med Alien Covenant, og grund til, at jeg er forsigtig optimistisk omkring Alien Romulus, der kommer her, det er, at det værste ved Alien Covenant, det er, at Alien-monsteret ikke er uhyggeligt. Fordi det er ren CGI. Yeah. Og da chestbuster-scenen kommer i den film også, og så videre der, så er det også, du ved, så i stedet for, at det er en dukke, ligesom det har fungeret et hav af andre gange i Alien-universet, så har de gjort det ren CGI. Og det fungerer bare ikke. Der er et eller andet med, at man ikke kan røre ved tingene. Du kan mærke, at det ikke er ægte. Men jeg synes, Michael Fassbender er så uhyggelig i den film. Og jeg synes, slutningen er sindssygt god. Ja, jeg tror det værste øjeblik i den film, det er mini baby alien, som ikke engang er en chestburster, men en alien i mini udgave, der står og gør sådan her. Det kan man kun se på videoen. Der var jeg sådan, nu kan jeg simpelthen ikke mere. Ja. Og lige præcis den der frame, som de havde holdt i traileren, hvor at alien hopper op i dagslys. For det første, så pas på med at lave en alien i dagslys, venner. Og så var den computeranimeret og begyndte at rambukke med sin pande ind i den der skærm, hvor Danny McBride, som i øvrigt er den, der spiller bedst, bizarrt nok i den film, han sidder og er sådan helt forvirret, og det var jeg også. Undskyld, nu blev det en mini-anmeldelse af Alien Covenant. Point var bare med Alien Romulus, for at binde sløjfen på den, den railtur, vi lige fik der. Det er, at instruktøren har sagt, at han har en sær fetish for praktiske effekter. Ja. Så det der med, at man går tilbage til det, eller i hvert fald dyrker det i højere grad, det gør, at jeg glæder mig til at se den. Fordi jeg kan sagtens forstå, hvorfor man ikke kan lide Alien Covenant, og jeg kan også forstå, hvorfor man ikke kan lide Prometheus for den sags skyld. Nå! Men vi er jo altså for Still Wakes the Deep. Prøv at høre her.
Mark, du har jo det her nære forhold til det her, den her spiludvikler. Hvad var dine forventninger til spillet, og hvad synes du om det? Har den indfriet de forventninger? Jamen, jeg var ikke, altså umiddelbart var jeg ikke specielt oplagt til det her spil i den forstand, at både kan man sige, altså Jessica Curry, som er en af de to oprindelige stifter af The Chinese Room, hun forlod jo branchen tilbage i 2015, og hun har lavet især de her vidunderlige soundtracks til blandt andet Everybody's Gone to the Rapture, som hun vist nok vandt en BAFTA for, så vidt jeg husker. Helt vidunderligt soundtrack, ikke? Den der meget sælsomme lyd, hun har i sit soundtrack, er jeg kæmpe fan af. Så hun havde ligesom allerede meldt sig ud, og så var der så Dan Pinchbeck tilbage, som så har skrevet den her historie og instrueret den langt hen ad vejen, indtil han skrider sidste år, og så gør teamet det så færdigt jo, ikke? Og studiet har jo i det hele taget været igennem en sådan meget tumultarisk de seneste årti, ikke? Hvor de på et tidspunkt kun er Pinchbeck og Curry, og så bliver de så opstartet igen, efter de bliver opkøbt af de her Sumo Digital. Og nu er de jo virkelig en ret stor team. Det kan man så også godt se, når man spiller Still Wakes the Deep, fordi der er imod væk lagt nogle timer i asset-produktion osv. Men point being, at jeg var egentlig ikke... Altså på grund af, at jeg vidste, at de to havde ligesom forladt skuden, var jeg meget usikker på, om det her ligesom kunne indfri varen, fordi jeg synes netop, altså der kan man tale om det, Jacob var inde på, at ja, det er nogle prætentiøse værker, de har lavet, men det er også nogle værker, hvor man kan mærke dem som kunstner, og det er sådan nogle ting, jeg altid sætter pris på. Næsten lige meget hvad, var jeg ved at sige, ikke? At de har sådan en signatur. Så hvorvidt den var intakt i Still Wakes the Deep, ja, det var jeg som sagt i tvivl om, ikke? Gem din, hvad hedder det, om det indfriet eller ej, så lad os lige prøve at høre de andre først. Sindssygt spændende setup. Hvad med dig, Lau? Hvad var dine forventninger til Still Wakes the Deep? Jamen, jeg blev faktisk allerede meget hype på spillet, da jeg så det første gang ved en Xbox Showcase, tror jeg. Og det var bare sådan en lille teaser af en trailer, der kom. Og allerede der kunne jeg mærke, at der var noget atmosfære, som jeg synes var spændende. Så jeg har egentlig fulgt spillet i et stykke tid lige siden da, og var faktisk ret forventningsfuld til den her oplevelse, og håbede faktisk rigtig meget på, at det ville blive godt spil, så meget, at den gode Janis Hasseris og jeg, vi har valgt det i vores Fantasy Critic. Vi har en lille konkurrence i gang på arkaden. Så jeg var positiv og optimistisk omkring det her spil. Ja. Jakob, hvad med dig? Altså, hvad var dine forventninger til spillet? Altså, hvad havde du regnet med? Jamen, jeg havde, altså det her, det er et af de spil, jeg havde glædet mig til mest i år. Det er også derfor, jeg skrev til dig relativt tidlig, Morten, at Still Wakes the Deep, det skal jeg være med til. Igen, fordi at jeg har spillet alle de andre Chinese Room, jeg er meget, meget spændt, hvor de tager Vampire the Masquerade hen, fordi at det første Bloodlines er et af verdens bedste spil. Og så også bare fordi, jeg tror, vi var inde på det lidt i vores anmeldelse af Open Roads. Jeg er jo en sucker for det, man med et nedladende udtryk kalder for walking simulators. Jeg tror, den pænere måde at beskrive det på, har jeg brugt før, det er det, der hedder narrative exploration. Og jeg troede egentlig også, at det her det ville være et rendyrket narrative exploration. Vi vidste jo ikke, før spillet udkom, de har holdt kortene meget tæt ind til kroppen, Chinese Room har, om hvor meget man selv har en styring på gameplayet, en indflydelse på gameplayet. Så jeg var jeg var ret psyched på det her spil. Jeg skal gøre det kort. Altså, jeg havde ingen forventninger til den her titel. Fordi jeg, udover at have set den her trailer, som vi talte om i starten, som jeg synes var stemningsfuld, og som jeg synes satte præmissen op, så er det sådan, det er ikke et spil, der har været på min radar. Da det var, at du skrev, Jakob, og Mark for den sags skyld, havde skrevet sig på arket. Vi har sådan en anmelderark og sådan ting, hvor man kan skrive på spil. Så er sådan, nå ja, det er da rigtigt, det kommer lige om lidt. Jeg har ikke haft nogen forventninger til det. Men Mark, hvad med dig? Du har haft store forventninger. Har det kunne indfri dem? Nu satte du en stor teaser. Ja, jeg havde jo som sagt netop ikke så store forventninger i virkeligheden. Så det var den måde, jeg gik ind på det. Men jeg må jo sige, at de blev virkelig indfriet, de forventninger. Jeg lavede jo en rigtig positiv anmeldelse på arkaden.dk. Og jeg synes... hvor skal vi starte? Altså, det her spil lykkes med mange ting. Jeg synes først og fremmest, det lykkes med den her Lovecraftian-historie. Det er jo ikke fordi, at der ikke er mange spil, der prøver at lave Lovecraftian-historier. Vi anmeldte jo for nylig det her Alone in the Dark, der også forsøgte sig ned ad den boldgade på alle de forkerte måder. Jeg synes, det her spil har netop den der respekt for det ukendte, og den der ubetydelighed, som menneskene, der med i den her fortælling, har over for det, de står imod, ikke? Altså, det er en fuldstændig kompromilløs, trøsteløs, altså fortælling, ikke? Uden at afsløre for meget. Og det er selvfølgelig hårdt at være i, men det er jo også pointen, og det kan jeg rigtig godt lide.
fra start til slut faktisk holder den mig fanget, den fortælling. Og så det her, Jacob er inde på med, at det faktisk ikke er en walking sim, eller i hvert fald en gradbøjning af en walking sim, ikke? For der er ret meget interaktion, der er ret meget agens i det her spil. Og mange af interaktionerne er i virkeligheden relativt simple, sådan noget med at tænde for en varmeblæser, eller du ved, gå i armgang over et eller andet sammenstyrtet regling og sådan nogle ting. Men det er bare noget, der højner, altså bare de der simple interaktioner, det klæder et gyserspil, synes jeg, fordi det højner ligesom risikofølelsen i spilleren, ikke? Man føler, man har et ansvar for den her persons liv, og hvis man fejler sit knaptryk, selvom det bare er et knaptryk, så styrter man ned i havet og dør, ikke? Det synes jeg er ret fedt. Der er så noget, når vi kommer til de der snigesekvenser, det var mit største kritikpunkt, det er det mange gange i de her gyserspil. Jeg ved ikke hvorfor, det kan I måske hjælpe mig med, men der er bare mange gange, synes jeg, at de ikke rigtig fungerer. Og det der med, når man er blevet spist af monsteret en gang, så tager det i virkeligheden bare mere uhyggen ud, end det bidrager til uhyggen. Og det synes jeg lidt er tilfældet i det her spil. Og det er faktisk næsten mit største kritikpunkt, at hvis de havde haft det væk, så havde vi været der. Der er også nogle af interaktionerne, der er lidt janky. Noget med løbeanimationen og hoppeanimationen og sådan noget, hvor man godt kan mærke, at de måske ikke er vant til at begå sig i den boldgade, men alt i alt synes jeg, det klæder det, at det går lidt længere væk fra at være en walking sim, især når det er gyser-genren. Jacob motherfucking Hensley, som du gerne vil kaldes. Hvad synes du om det spil? Jamen for det første, tak for titlen. Den er jeg rigtig glad for. Og for det andet, så hold op, hvor er det korrekt sagt, Mark. Jeg synes, vi skal udfolde mange flere af dine, hvad skal man sige, anbefalinger, eller de ting, du sagde her, fordi at jeg vil gerne unpack flere af dem, men jeg har bare skrevet her, hold da op, we've come a long way, the Chinese Room. Vi er gået fra kunst med en hel masse ord til Lovecraftian horror. Jeg vidste jo ikke, da jeg gik i gang med at spille det her spil, at jeg skulle ende med et goddamn Lovecraft masterpiece. Og jeg siger ikke, at spillet er et mesterværk. Jeg siger bare, at når det kommer til Lovecraftian horror i spil, der er der så fucking langt mellem snapsene. Der er kommet flere Call of Cthulhu-spil. Jeg tror, det eneste gode Call of Cthulhu-spil, der er kommet, det er det, der hedder Dark Corners of Earth, som er fra 2005 eller sådan noget. Og det har faktisk nogle sammenligningspunkter, det her spil og det spil. Men for det første, dejlig forfriskende nationalitet og setting. Vi befinder os på en olieborerplatform, og jeg har skrevet de her ting ned. Still Wakes the Deep er Outlast, men på en olieborerplatform. Still Wakes the Deep er Soma, men i 70'erne Skotland. Still Wakes the Deep er The Thing, men med skotter i stedet for amerikanere. Jeg er virkelig overrasket over, hvilken drejning det her spil tog, fordi nu spillet jo udkommet på det her tidspunkt, hvor man ser anmeldelsen, er det sikkert på uger gammel. Så du ved, jungletrummerne har lyt på internettet. Folk ved godt, hvad for en retning det trak en i, men jeg vidste ikke på forhånd. Og jeg var vild med den her rutsjebanetur. Altså, jeg troede, jeg skulle se et eller andet gyserspil, hvor så er det noget med, at han har mistet sin datter, og så i en eller anden psykologisk horrorsekvens. Og spillet bliver i øvrigt beskrevet som et psykologisk horrorspil inde på Wikipedia, hvor jeg bare vil sige, det er ikke helt det samme. Der er to steder i det her spil, hvor han får sådan nogle flashes til, gud, er det min kone, jeg hører? Men ellers så er det hele jo meget taktilt. Og en til en, så det synes jeg er noget pjat i øvrigt, men det kan vi snakke om på et andet tidspunkt. Men det her overraskelsesmoment, det tog virkelig røven på mig, og jeg er så glad for at kunne sige, at det her, det er The Chinese Rooms bedste spil, faktisk med en del længder, og for det andet, lige nu der har jeg det sådan, okay, nu er jeg ekstra spændt på Bloodlines 2. Jeg tror måske godt, at de kan løfte den her opgave. Hvad med dig, Lav? Jeg så mange forskellige grimasser, som kan gå i mange forskellige retninger, mens jeg hørte de jeg havde også lige en flue, der kom, så. Det er blevet en dansk sommer, så dyrene de sværmer ind her i Nordjylland. Ja, men det er så godt. Jamen, hvor er jeg enig med mange af de ting, I siger, og det er som om, at Jacob han har taget mine noter, så jeg ved sgu næsten ikke, hvad jeg skal sige nu. Ej, der var så mange ting, der overraskede mig ved det her spil, som jeg blev sådan positiv, altså virkelig glad for. Dels, vi er lige pludselig ikke i Skotland, men vi har et sådan skotsk setting, som bliver brugt til noget positivt, i stedet for, at det måske bare sådan er comic relief, som man ser tit i Hollywood-produktioner. Det bliver sådan et tidsstykke også, altså fra 70'erne, som jeg synes er enormt velgjort. Og der er mange små detaljer undervejs, som jeg synes er ekstremt fede. Og så var jeg vildt glad for den her personlige fortælling, der ligger i spillet, fordi vi kører jo både det store horror-tema, men der er også den her personlige fortælling der i, som jeg synes er enormt stærk. Og hvordan de to hænger sammen, det kommer vi nok nærmere ind på, men jeg synes, der er mange sådan subtile små hints undervejs, som giver en god karakterudvikling på den her skotske Xboxer, vi får lov til at styre.
Jeg er så ked af, at jeg startede med at out mig selv som fan af Prometheus og Alien Covenant. Fordi når man sidder og hører de tre dejlige mennesker her rose det her spil, og jeg lige om lidt skal svine det til, så kan så er det som om, at lytterne måske, ja, men han kunne heller, han kunne også godt lide Prometheus, ikke? Åh, du har sat dig i en dårlig position, Morten. Ja, ja, ja. Jeg elsker det. Åh, det er dumt. Hvor ville jeg gerne kunne lide det her spil, og der er også meget, jeg godt kan lide. Der er faktisk mange af de ting, I siger, som jeg nikker anerkendende til. Mit store problem med det her spil, det er for det første, at jeg ikke synes, det er særlig uhyggeligt. Jeg er meget let at gøre bange, og jeg blev ikke bange på... Og der er en gang, hvor jeg sådan blev lidt creeped out i, i det her spil. Men ellers så blev jeg ikke bange. Og grunden til, at jeg ikke blev bange, det er fordi det her spil, det er alt for lineært. Og meget, meget... Der er ikke mange muligheder for gameplay. For det første er der en masse forskellige baner i det her spil. Den er opdelt i forskellige sessions, så går du sådan fra rum til rum, og hvert nyt rum er ligesom sin egen lille bane, hvor der sker sådan nogle ting i. Og de baner er så små, at du har ikke særlig mange gameplay-muligheder. For det første så ligger spillet overhovedet ikke op til exploration. Den belønner dig heller ikke for at udforske spillet. Og jeg er med på, det er nok en walking simulator. Det var jeg ikke klar på, fordi jeg vidste så lidt om det her spil, ligesom jeg andre. Men jeg havde jo trods alt spillet Amnesia The Bunker, som de ikke har spillet det her. Hvor det er det her store åbne område, kan man sige. Og det er slet ikke lige så grafisk flot, som Still Wakes the Deep er. Men det var langt mere uhyggeligt, fordi jeg aldrig vidste helt, hvad der skete. Og jeg følte altid, at jeg vidste, hvad der skete i Still Wakes the Deep. Fordi det er så begrænset, du har meget begrænset, hvad kan man sige, mechanics, du kan bruge, og der er en masse spillogik, du sådan skal købe ind på, på en eller anden måde. Altså der er sådan, hvad hedder det, spillet har farvet steder, du kan gå ind med forskellige, hvad hedder det, colors. Altså du har sådan nogle døre, du kan åbne, som har sådan en blå farve nogle gange. Du kan åbne dem nogle gange. Hvis der er et spillet gerne vil have, at du går derind, så kan du kick the door, som sker en gang i spillet, eller du kan måske lige gå hen, og så kan du dreje med en skruetrækker, og så kan du få lov til at gå derind, men det er kun ved spillet, på grund af sin banedesign, vil have, at du går derind. Og derudover så er der, altså spillet fortæller hele tiden, hvor du skal gå hen, fordi der er så meget gul maling, og jeg er egentlig, du ved, det er sådan blevet en ting på internet, det her med den gule maling. Og jeg synes, det er super fint. Jeg elsker i Uncharted, at jeg kan se, nå, ja, ja, okay, det er den klippe derover, helt sikkert. Men i det her spil, der er der kun gul maling over det hele. Og jeg ved altid, hvor jeg skal gå hen, og det er altid i et meget afgrænset område. Ja. To ting til det, Morten. Fordi jeg er sådan set ikke uenig i noget af det, du siger. Det er i forhold til uhyggen. Jeg godt føler, altså Amnesia The Bunker hiver du frem. Det er jo på sin vis altså antitesen til det her. Jo ikke? Det er jo et roguelike nærmest. Altså det, hvor gameplayet er først, og så har vi historiefortællingen sekundært. Ikke? Det her er historiefortællingen først, og gameplayet sekundært. Og det er jo det spil, de har lavet, kan man sige. Altså jeg så også IGN, de var meget hårde ved det her med lineariteten, og gav 6 ud af 10 og sådan noget. Jeg synes bare, altså... Det svarer sådan lidt til, at du siger, du ved, du spiser et æble, men du har egentlig mere lyst til en pære, så derfor kritiserer du æblet for ikke at være en pære. Altså, de har lavet et lineært spil, og så må du kigge på, jamen, æblet rådent, altså, var pacingen dårlig, for eksempel? Ja, det var pacingen dårlig i det her spil, fordi det er fuldstændig lineært? Det synes jeg ikke. Så vil jeg give dig ret i, at så var det en valid kritik. Men bare fordi jeg siger, at de ikke har, altså, de har lavet et lineært spil, og linearitet er lige med dårligt, den køber jeg ikke helt. I forhold til det med uhyggen, der er jeg mere med dig, fordi altså, der er det klart, men altså også de der snigesekvenser, hvor monsterne rent faktisk er der, dem føler jeg ikke rigtigt for. Og lige så snart man er blevet fanget en gang, så tager de meget uhyggen ud. I øvrigt mekanisk synes jeg ikke, de fungerer super godt. Overhovedet ikke. Men det, jeg synes i stedet, det her spil, der gør det uhyggeligt, det der i hvert fald gjorde det uhyggeligt for mig, det er, at det spiller rigtig meget på fobier. Så, altså højdeskræk selvfølgelig ikke, men også klaustrofobi. Fobien for store altså, mængder vand og sådan nogle ting, og være fanget i klaustrofobiske tunneller under vandet og sådan nogle ting. Altså, det er virkelig klamt. Altså, hvis man bare tjekker ud på en eller to eller tre af de fobier, det ved jeg så ikke, om du gør, Morten. Men så vil jeg mene, så er der noget at komme efter her, ikke? Jeg synes i hvert fald, det var creepy op til et par gange. Men det er klart ikke på den samme måde som i Amnesia The Bunker, hvor man virkelig sidder med hjertet op i halsen, fordi man ved, at monsteret kommer og spiser dig lige om lidt. Det er en helt anden gyseroplevelse. Jeg køber næsten dine pointer. Hvad hedder det? Fordi jeg er jo enig med dig i det der med, hvad hedder det, at Amnesia The Bunker og
Still Wakes the Deep er to forskellige spil. Men Still Wakes the Deep vil gerne lidt af det samme nogle gange, som Amnesia the Bunker vil. Og det er for eksempel i de her, sekvenser, ikke også, hvor der, at du skal undgå monster og så videre der. Og der er min pointe bare, at fordi det er så afgrænset et lille område, og den her, det her monster AI design her, det er, altså, det er den samme mønster, de alle sammen kører, ikke? Så det er så nemt at regne. Ja, Jacob, kan jeg se, du gerne vil sige noget? Jeg vil gerne unpack alle de ting, du siger, Morten, fordi I har begge to ret, synes jeg. Det der med de gule faglæder, som har gjort sit indtog i spil på den måde. Du ved, jeg tror, jeg lagde mærke til det sådan for alvor i, er det det første The Last of Us, hvor jeg virkelig begyndte at tænke meget over den der notching, så har jeg også set, at der var pushback på Resident Evil 4 remaken, hvor det er sådan noget, i forhold til de gamle, der er gul maling nu på kæft, tønderne, det er et dårligt spil, 0 stjerner. Hvor er det sådan, okay, fucking Christ, venner, slap af i røvhullet. Jeg kan godt forstå, hvad du siger, Morten. Omvendt, så er jeg enormt glad for den der notching, fordi spillet er linært, og det gør bare, at jeg bliver rullet fremad på pacingen. Jeg synes, at vi bliver nødt til at se på i forhold til, nej, jeg vil gerne lige komme med en anden afstikker først. Jeg synes i virkeligheden, det største sammenligningsgrundlag med det her spil, det er Alien Isolation, hvor man også er fanget på i det, at det er en rumstation her, at det er en olieborerplatform, og der er nogle forskellige monstre, uden at spoile for meget i Alien Isolation, fordi det er ikke det spil, vi skal spoile her. Så vil jeg bare sige, at det spil gav mig lidt lange nosser på et tidspunkt, fordi det var så ufattelig langt, og det havde et fjerde og et femte og et sjette agtigt spil. Men du ved, det var den der immersive sim-del, der gjorde, at jeg blev træt, hvor det hele var åbent, og man kunne hele tiden gå alle mulige veje, og jeg er rigtig glad for, at Still Wakes the Deep ikke har det problem. Det var nemlig det, jeg var bange for. Det er en stealth Lovecraftian horror-oplevelse, det her, der er historiedrevet, men alligevel uden at gå på kompromis med pacingen. Det var jeg enormt glad for. Undskyld, jeg tror, du var ved at sige noget mere, Morten. Nej, jeg vil gerne give dig ret. Altså, jeg synes, Alien Isolation er et ret godt spil. Altså, sådan overordnet set, men jeg er meget enig med dig i, at det er for langt. Og jeg er meget enig med dig i, at den har slet ikke den samme, hvad kan man sige, stramhed, eller hvad man skal kalde det. Det er i hvert fald ikke stramhed, man skal kalde det. Jeg tror ikke, det er det rigtige ord. Hvad hedder det? Men jeg synes... Der må være noget midt imellem, er bare min pointe. Fordi Still Wakes the Deep, det tager 4-5 timer at gennemføre. Mm. Og det kan jeg normalt rigtig godt lide. Jeg elsker, når spil ikke over, når et spil overholder sin besøgstid. Ja. Og det gør Alien Isolation ikke. Det tager 20 timer at gennemføre, tror jeg. Ja, og det er i hvert fald 5-10 timer for langt. Det er en fantastisk 10 timers oplevelse. Præcis. Men der er noget med det der med, at der er plads til en masse uforudsigelige øjeblikke i Alien Isolation og i Amnesia the Bunker, for den sags skyld, som det her spil ikke tillader. Problemet er bare det der med, at de gange, hvor spillet, altså Still Wakes the Deep, prøver at være uhyggelig og gøre dig bange, så er det gameplay-elementer fra de her to spil i min optik, at den prøver lidt at ikke kopiere, vel, men den går efter. Ja, men så lad os komme til det nu, fordi jeg synes, at hvis de havde lavet en, du ved, AI-baseret free-roaming fjende, ligesom i Alien eller The Bunker, jeg måtte opgive The Bunker, fordi jeg synes, styringen var for upræcis. Ja, det er et dårligt spil. Men igen, det er ikke et særligt godt spil. Nej, men og det er styringen også upræcis på controller. Og du ved, det er jo sådan et spil, hvor at man virkelig kan sige, at styringen er alfa omega med, og man når at åbne en hængelås til tiden, før man bliver et i røven af det der store monster. Så hvis jeg får en fed PC på et tidspunkt, hint Morten, så vil jeg... Nej, I'm kidding. Så vil jeg gerne spille det igen. Men... jeg synes, det er en værdig samtale, det her, fordi at nu kommer jeg til at æde mit eget argument lidt, fordi at jeg er glad for, at det her er det mest interaktive spil, som Chinese Room har lavet. Men Mark, du sagde det så fint, da du sagde det her med, at når man først er blevet et en gang af monsteret, eller man er gået lidt for tæt på den der vækst, som er inde på olieborerplatformen, og man bliver slået ud, og du ved sådan, der står, og så bløder, fordi når man dør, lytter, så bløder skærmen ind over med sådan, det ligner en blanding af en gammel filmlader, der brænder op, og så sådan nogle oliepletter på en vandoverflade. Ja. Men mit argument er, den absolut mest skrækindjagende gysersekvens i det her spil, det er, nu har jeg spillet det igennem 3 gange, fordi jeg er en goddamn psycho. Men også fordi, at jeg har insisteret på at gennemføre spillet med for at få den til dato dummeste achievement, jeg nogensinde har fået. Og gennemføre spillet på skotsk
gælisk. Det er en achievement. Og du ved, det vil sige, at alle underteksterne, så jeg måtte sidde og gætte, åh nej, hvad er det, der står her og sådan noget. Fordi alting står på skotsk gælisk. Ja. Men jeg fik den skide achievement, og det var det hele værd. Men nej, nu har jeg spillet det igennem 3 gange, og den absolut mest effektive gysersekvens i det her spil, synes jeg, det er allerførste gang, man kommer i gåseøjne ansigt til ansigt med monstret, ja! Nede i en oversvømmet kælder, og du føler, det er i nakken på dig hele tiden, men det er der ikke. Jeg stoppede op og prøvede at undersøge det, ved sådan, kan du blive bit i røven? Det kommer slet ikke. Men det er den mest effektive sekvens, fordi den er bare så filmisk godt paced, og du ved, det er psykologien i det hele, der fucker med dig, ikke fordi der er en taktil modstand. Og den kravler rundt, altså sådan, legit, de første halvanden time, igen spillet relativt kort, den første halvanden times tid her, så var jeg oprigtigt talt sådan her, oh my god, sidder jeg spiller et moderne mesterværk. Altså, det var sådan, jeg havde det. Mm. Fordi jeg elskede starten, på der er mange ting, jeg godt kan lide i spillet. Jeg elskede starten. Du ved, den giver sig tid til at være i en dagligdag, inden at det hele går amok. Den giver sig tid til, at du lige går ned i kantinen og møder nogle af de forskellige karakterer, så du når at danne dig både et forhold til stemningen, jargonen og miljøet. Og det synes jeg er sindssygt fedt. Og elsker effektivt. Det er også en af genialiteterne ved den her lokation, man har valgt, det er, at du er på en boreplatform, som jo er isoleret, det er klaustrofobisk, men det er jo stadigvæk også et hjem for mennesker, ikke? Mm. Så du får både det der, det hjemlige, og så det ukendte blandet sammen. Så du får den der connection til de her karakterer, som egentlig også er enormt velskrevet her i. Ja, sindssygt. Og skuespillet er virkelig godt, faktisk. Altså sådan, så jeg synes også, det er en sindssygt stærk start, men jeg vil lige huske at sige også, jeg synes heller ikke, det er specielt uhyggeligt, det her. Nej, og det er jo lidt det der, altså, jeg køber præmissen omkring, at man skal acceptere det her spil ud fra, hvad det gerne vil være. Men det vil jo gerne være et gyserspil. Så hvis spillet ikke, altså hvis en komedie ikke er sjov, så er det jo en dårlig komedie. Og hvis et gyserspil ikke er... Jeg synes, du er for hård her, Morten, fordi som jeg var inde på før, altså gys kommer i mange fasonger, ikke? Mm-hmm. Altså, og det var som jeg sagde før, det spiller altså på mange fobier, det her spil, ikke? Højdeskræk, klaustrofobi, alle de her ting, jeg nævnte op før. Altså, jeg var creeped out et godt stykke vejen, men selvfølgelig, og det var det, jeg prøvede at sige før, ikke på den samme måde, som når jeg spiller Amnesia The Bunker, hvor det er det der meget, altså høj puls, og hele tiden, man er bange for at blive spist af monster. Det var jeg overhovedet ikke i det her spil. Nej. Så det var mere de der, når man lige pludselig bliver violet ned i et eller andet kloaksystem eller et eller andet på den der boreplatform, hvor man tænker, nu ender jeg ude i det sorte hav, og der er intet andet end et eller andet stort monster. Altså, den form for uhygge og skræk, altså, den gik lige mig. Det må jeg sige. Og jeg tror, det er der, og igen, det kan være, at jeg er skadet, eller hvad det er, fordi jeg du ved, jeg har sådan en produktionshjerne. Hvad hedder det, der hele tiden tænker på, hvad koster det her at lave? Hvad er der, hvad, altså, fordi at budgettet, det sætter nogle rammer for, hvad man rent faktisk kan producere, ikke? Så du ved, når jeg sidder, altså jeg var meget imponeret til at starte med, hvor mange forskellige NPC'er og alle mulige ting, altså menneske NPC'er der bare, men jeg regnede, altså du ved, man møder monsteret en gang, og så okay, der er 2 forskellige slags versioner af det her monster, der er sådan der er 3. Er der 3? Okay, ja. Men i hvert fald, som alle sammen gør den samme ting i bund og grund, fanger dig, og så dør du, der er ikke sådan en god dødeffekt. Nej, den mangler lidt. Det vil og det gør sådan, okay, så farligt var det heller ikke at blive fanget. Hvad hedder det? Og nu glemmer jeg min pointe. Men i hvert fald... Men må jeg så byde ind der, fordi jeg synes, Mark har ret i den forstand med, at det her spil, det går ikke efter den der jumpscare-agtige ting med noget, der kan hoppe ud utilsigtet. Fordi jeg er enig med dig til dels, Morten. Jeg er også lidt erhvervsfagskadet. Ja. Så jeg sidder også og tænker på, jamen, hvordan gameplaymæssigt og du ved, mechanics, hvordan kan de spille ind her og sådan noget. Men der er alligevel nogle dele i det her spil, hvor det fucker med en, fordi det er så forstyrrende. Du ved det, jeg tror, man vil kalde for unsettling. Der er sådan der er en sekvens eller to, som har brændt sig ind på min nethinde. Noget af det er måske spoiler-territorie. Men en ting, som jeg kan fortælle tilpas vævende, det er sådan en sekvens, og den får mig de 3 gange, jeg har spillet det, hvor man, du ved, en af de der klassiske shimmy-sekvenser, hvor man går langs en væg. Og hvis du kigger lige frem, så er der noget, der ligner, at væggen er blevet levende, og der er en gigantisk hånd foran dig. Mm. Du ved, sådan en frit svævende hånd, der bare ligner, at det er en menneskearm, der er forstørret 80 gange. Og du ved, sådan nogle ting, som er den der organiske del, og hvordan nogle af dine tidligere, hvad skal man sige, kammerater, medarbejdere, hvordan de er blevet næsten sådan nogle groteske statuer, hvis du virkelig går hen og kigger, hvilket du øvrigt ikke kan for længe, fordi så begynder dit syn at blive forstyrret. Ja. Det er sådan noget, som jeg synes er virkelig effektivt. Ja, og det køber jeg faktisk ind på. Altså, og jeg vil også sige, altså igen,
Der er også nogle gange, hvor spillet tog mig sådan lidt på røven. Altså, fordi jeg synes, som jeg sagde før, jeg synes det her med, at jeg er skadet i det omfang, at jeg hele tiden sådan tænker, okay, det er det her spillet kan præstere. For eksempel, jeg er aldrig nogensinde bange for, at jeg ryger ud i havet. For jeg ved godt, der er ikke en undervandsbane i det her spil. De har brugt alle kræfterne på at få den her brugerplatform til at være rigtig flot. Og det er den også. Det er virkelig flot lavet. Men der er et tidspunkt, hvor jeg sad, at man skal kravle igennem de her vents, og du har gjort det et par gange, og det er sådan en semi-spoiler. Hvad hedder det? Men nu kommer jeg alligevel med den for at komme med en pointe faktisk, til spillets fordel. Fordi jeg tænker tit, altså de her, hvor du kravler igennem ting, det er ofte noget, hvor du har, altså, i spil, så har du frygten for, at der er noget, der kommer efter dig, men det gør der aldrig. Og årsagen er ofte, at udviklerne bruger det som en loading screen til at komme til det næste område. Og jeg sad og tænkte sådan hen mod slutningen, hvor ville det være fedt, at det her fucking monster bare kom fucking efter mig. Og goddamn, om det gør det. Mm. Og det var sådan lidt skræmmende, fordi okay, der var en urgency for at komme væk og sådan nogle ting, og du ved, det er et meget tight område. Og der er flere gange i spillet, hvor de faktisk formår og overgå en, i hvert fald mine forventninger, en lille bitte smule. Mm. Så det er ikke, fordi jeg hader det overhovedet. Ja. Okay, men kan vi så lige snakke lidt om figurgalleriet? Nu var du inde på det, ja. Lav. Jeg elsker det her med, at det er det her kammeratskab, som er derinde. Og jeg må faktisk indrømme, at jeg tror, at det her det er første gang, at Chinese Room... For det første... Okay, der er mange ting, jeg lige vil vende i den her sætning, undskyld. Nu bliver det lidt rodet. For det første, så havde jeg slet ikke regnet med, at der ville være andre mennesker. Jeg blev lidt taget med bukserne ned over The Chinese Room. Jeg mener, det må være første gang, at de har animeret mennesker, fordi at menneskerne er magisk ikke til stede i Dear Esther, eller sjovt nok, Everybody's Gone to the Rapture. Jeg tror, du ret selv ikke i Amnesia, er der vist faktisk NPC'er på den måde. Nej, der er vist nok et enkelt skyggemonster eller sådan noget i Machine for Pigs, men jeg kan ikke helt huske det. Nå, men i hvert fald, det var jeg positivt overrasket over. Du ved, den første figur, man ser, eller figur nummer to, kan du sågar få en achievement ved, hvis du står og glor på hans nøgneballer i badet. Det ved jeg ikke, om I fik. Hvis man står og stiger lidt for længe på ham der på badet, så kan du få en achievement, der hedder Mac Leary. Fordi man hedder Leary til efternavn. Det er meget sjovt. Ja. Jeg havde læst mig til den, lytter. Jeg vil bare lige sige, det er ikke mig, der går og creeper på en PC'er. Jeg tænkte godt nok, der må være en grund til, at han står der og bader. Ja, det er så det underligt, men også perfekt. Nej, så det var jeg rigtig glad for. Jeg var meget glad for det der med, at de havde sat det realistisk op med i tidsperioden. Nu læste jeg lidt op på skotsk historie. Det er så meget en kæledække, jeg er. Men det her med, at der også var det fascistiske parti i Skotland, så ham der har de fascistiske valgplakater, han sidder alene og spiser sin frokost eller morgenmad, eller hvad det er. Ja. Jeg kan ret godt lide den fordeling, og så får man et forhold til de andre figurer, også selvom at det er, du ved, nogle af dem er lidt flyvsk, men når ham der hovedpersonen, han råber deres navne så mange gange, så kan man ikke Bodhi, så kan man ikke undgå at blive lidt knyttet til dem, men det mest rørende forhold i det her spil, det var faktisk for mig mellem Roy, ja. Som er sådan en slags beskytter, bror, faderfigur til vores hovedperson Cass, deres forhold. Du ved, man får nogle enkelte flashback-sekvenser, hvor han virker meget beskyttende over for vores hovedperson, som man også omvendt har lyst til at redde hans røv senere, når det er på spil. Og det var, jeg havde faktisk ikke regnet med at blive så emotionelt investeret i et spil, der foregår på en boreplatform med nogle, du ved sådan, jeg troede bare, det ville være sådan nogle generiske stereotyper. Jeg synes, de var ret fede. Det er også smukt den måde, hvor de får den her beskyttertype til egentlig at have sådan en sårbarhed indbygget i hans personlighed eller i hans gener, om man nu vil, ikke? Som giver sådan en mere dybde til de her karakterer. Og det synes nemlig også, det var et ret smukt forhold, det der. Og hende der kvinde, hvad den hedder, Fincher? Finlay. Nå, ja, hun er Finlay. Skøn. Mm. Hun er fucking sjov. Hvad hedder det? Jeg sad og spillede det nede i stuen, og så min kone, hvad hedder det, hun gik forbi, og så havde hun en eller anden sådan, hvad der er sådan på et tidspunkt, hvor, hvad hedder det, du skal ned og starte nogle generatorer eller et eller andet, ikke også? Og så hører man sådan, hvad hedder det, og du ved, okay, du skal ned og få startet de her generatorer og så videre der. Og så siger, og så hører du sådan et, altså sådan et monster, og så siger den hovedkarakter, hvad var det? Yeah. Og så siger hun meget koldt, det ved jeg ikke, men generatoren, det er den vej. Ja. Det er fornøjelse. Det er fucking fedt. Jamen igen, og generelt er skuespillet sindssygt stærkt i det her. Ja. Jeg vil sige, for at gå lidt imod det, for jeg er enig i, at Roy er en fed karakter, Finlay er en fed karakter osv. der. Spillet prøver også at give dig følelsen af, at det er dine venner og dine bekendte, der er blevet til monstre. Altså, og det er det jo selvfølgelig, du ved, rent narrativt i spillet, men det føles ikke sådan. Fordi når de sidder og siger, at Murray, eller fuck det hedder, er efter dig,
Så sådan, men fuck er det? Og de snakker som om, at jeg skal have mødt ham, at ham skal have brugt noget tid med i den allerførste sekvens i spillet. Og det har jeg ikke, og jeg vil ønske, at spillet var lidt længere igen, ikke, at det ikke var så forhastet. Så jeg kunne nå at danne mig et bedre indtryk af de her mennesker, og deres skæbner dermed blev hårdere at opleve. Yeah. Den købte jeg egentlig rimelig hurtigt, den der, fordi mit indtryk af vores hovedkarakter, det er, at han er på flugt fra hvad ved noget, jeg kan også bare lige Prometheus for helvede, ikke? men han har jo ikke været på den her boreplatform i særlig længe, så den stærke relation er jo til ham her, kokken. Ja, ja. Og de andre er mere sådan sekundære, nogen han har arbejdet lidt sammen med. Han er jo elektrikeren, der kan fikse de ting. De andre, de har nogle andre funktioner, så nogle af dem har han måske ikke haft specielt meget sådan med at gøre. Så den købte jeg egentlig okay, at nu er der en eller anden, der er efter ham. Poor bastard, som han siger. Ja, og så i øvrigt kudos for det her spil, for alligevel at portrættere en chef, der er værre end nogen af dem, jeg nogensinde har haft, nemlig Rennick. Han er godt nok, han bliver introduceret i en tangerende tegnefilmsekvens. Han er sur med sur på, men jeg synes virkelig, det er fedt, fordi det er så mindeværdigt. Og jeg kan faktisk godt lide, bizart som det end lyder, jeg kan godt lide skurke, som op i deres eget hoved gør det for deres eget bedste, eller for deres egen vindings skyld. Og Rennick, han bliver gentagne gange, når lytter, I skal forstå, der er en helikopter, der er smadret, der er brændt, altså du ved, der er ild på den her olieboreplatform, alting er lort, så hører man over højtaleren sådan noget med, bare rolig venner, lad være med at evakuere, det hele er fikset inden for 20 minutter, så tilbage til arbejdet, ikke? Og man er sådan, you motherfucker. Og det er måske det, som jeg synes bedst om ved det her spil, for lige at slå en lille krølle på, hvad det var, vi snakkede om med Prometheus og Alien Covenant, det der med at overforklare noget uhygge. Ved du hvad, lytter? Der er faktisk payoff på noget, du skulle tro bare var en stor afstikker. Det er nemlig, at det her spil ikke er præsentiøst på nogen måde. Det har ditchet alle de tidligere præsentiøsiteter, hvis det er et ord, ved Chinese Room's tidligere værker, som nogle gange ikke var det mest, det der behagede mig allermest ved det her spil. Og det her spil, det har ikke en eller anden underfortalt postmoderne, selviscenesættende instruktør, som skal inkludere sig selv Alan Wake 2 i alle mulige underlige sekvenser Alan Wake 2 og ødelægge al form for uhygge og gøre det til et sort, komisk, plat magtværk Alan Wake 2. Det er bare for at sige, endelig er der et gyserspil. Jakob, hvorfor er det, vi er Alan Wake er et godt spil. Nej, det er ikke. Og du ved, det der Night Springs, det er som at skide mig i munden. Det er den dårligste DLC, jeg har spillet. Bro, jeg trækker lige alle andre med mig ned i den her redningsbåd. Lav, kan du Night Springs 5 ud af 6 stjerner. Det er 5 ud af 6, ja. Og det er også en snak til en anden tid. Det er bare for at sige, hvor er det fedt, at der endelig er et gyserspil, der ikke prøver at gøre noget for underfortalt eller for præsentiøst. Du ved, jeg har spillet stort set samtlige gyserspil, der er udkommet de sidste 10 år. Og selv et spil som Outlast 2, hvor jeg var sådan, ved du hvad, det er lige til højre skinken det her. Der blev jeg nødt til at se den ene YouTube-video efter den anden, der prøvede at decifrere med, hvad var det der monster et eksempel på? Og det er bare fordi, du ikke har forstået eller læst det der ark derovre på en anden ø og sådan noget. Det her, det er så face value. Og jeg nød det virkelig, at det bare var det, spillet var ude på. Det var bare ude på at give dig en eerie feeling, og alt det, du så i spillets mellemsekvenser, det var det, der var at fortælle i spillet. Tak, fordi I kom til min TED-talk. Men problemet... Altså, jeg vil jo sige til det, Jakob, men det er jo sikkert mig, der overanalyserer på Chinese Rooms historik, ikke? Men altså, når man kigger på deres tidligere spil, de har jo ligesom centreret deres spil omkring sådan et tilbagevendende tema, ikke? Noget med tragedie, de her æster er noget med menneskelig tragedie. Everybody's Gone to the Rapture er sådan en dommedag helt generelt, jo ikke? Amnesia selvfølgelig også, Lovecraftian. Og Still Wake the Deep er en tragedie i sig selv. Det er en tragedie, og det kommer på bagkant af, at både Jessica Curry og Dan Pinchbeck, de siger fuck you til hele spilbranchen, og pakker deres ting og tager et andet sted hen. Altså, hvis man virkelig vil læse noget med metafortolkninger ned over det her spil, så, og det er jeg klar til at give nok høre, så kunne man godt se det her som et meget, meget prætentiøst bud på at sige, ja, goodbye. Men jeg synes faktisk, det er sjovt, ikke også, at altså, jeg må indrømme, altså, hvis der er nogen, der kan, så er det jo også Jakob A. Hensley, men jeg sidder og vakler på min konklusion. Altså, jeg sidder... men det er jo rigtigt. Altså, jamen, det er fordi, at... Og jeg vil også... Der var noget, du angreb mig på i starten på... Eller angreb mig, men kommenterede på i starten, Mark. Og det var det her med, at pacing... Jamen, ved du hvad, du har ret. Pacing er faktisk ret god. Altså, sådan, hvad hedder det? Sådan i den overordnede sådan, fortælling. Jeg tror, at det som i sidste ende sådan gør lidt udslaget for mig som spiller, det er det der med, at jeg havde forventet at spille et ret uhyggeligt spil, og det synes jeg ikke helt, det var. Og
jeg synes, at spillets mange begrænsninger ikke altid falder til spillets fordel som oplevelse. Men det er rigtigt, at det er jo for ligesom at imødekomme den her pacing, fordi jo flere mechanics og jo flere ting, du putter ind osv., jamen, jo længere tid og jo større skal det være osv., så ja, altså, det er svært, men ja. Hmm. Ja, til gengæld så vil jeg så sige, og det er jo noget i den lidt, bare lige for at afslutte min argument med, at det ikke er fordi, der er noget dybere præsentøs budskab i det her spil, så er det jo ligesom alle Lovecraftian historier jo dels en fortælling om, hvor ubetydelige vi er i den kosmiske sammenhæng, og så er spillet jo også lidt, fordi det foregår på en olieborplatform, det foregår med, at man arbejder under julen, og man skal også være der til nytår, så vidt jeg husker, på den her olieborplatform, og det foregår i 75, og det er jo i sidste ende lidt en, for at citere, hvem fanden er det, der siger Ringenes Herre, det der med, at dværgene de gravede lidt for dybt og lidt for grådigt, og så vækkede de noget, de ikke skulle have vækket. Jamen, det er jo Gandalf, ikke? Det er Gandalf, ja. Og det er lidt det, som det her spil går ud på, det er, at menneskeheden, hold kæft, hvor vi elsker kapitalisme, ikke? Vi vil have det skudt direkte ind i årene, og når vi graver lidt for dybt, og når vi voldtager jordens ressourcer lidt for voldsomt, så kan det være, at det sparker igen på en eller anden måde. Og her er det jo som en... Jamen det er jo en form for tragedie, ja, der udspiller sig, eller det er jo en kæmpe menneskelig tragedie, der udspiller sig på det her. Så jo, du kan godt finde symbolske sammenhæng, men det er der jo i alle gyserfortællinger. De fedeste gyserfortællinger, var det John Carpenter, der sagde det? Det er, når du fortæller noget satirisk, men gør det gennem en gyserfilm, så får du de bedste budskaber frem. Get Out er et godt eksempel på det. Ja, virkelig. Ja, fuldstændig. Ja. Jeg var bare virkelig vild med, at du kan også tage det for face value, men selvfølgelig er der nogle underliggende budskaber. Ja. Og jeg vil faktisk sige, at det her spil, det sugede mig så meget ind i livet på en olieborplatform, at jeg så den Mark Wahlberg-film fra 2016, der hed Deep Water Horizon, som bygger på en sand historie med det største oliesudspil, eller slip i amerikansk historie. Du ved, sådan, fordi jeg synes, hele den der klaustrofobiske fornemmelse af at være fanget på en olieborplatform er ret altså, tillokkende. Mm. Jeg har også læst, at Prime har lavet en eller anden overnaturlig serie på Amazon Prime, short nok med Ian Glenn for Game of Thrones, som jeg ikke har fået set, der hedder The Rake, tror jeg. Men du ved, jeg synes bare, settingen er så fed og stemningsfuld. Og så er der jo lige... det der med, at det rent faktisk også er altså, formentlig inspireret af en rigtig begivenhed, ikke? Der skete også i slut 80'erne ud for den skotske kyst, hvor der var en olieborplatform, der decideret eksploderede og synkede i havet. Nå, sindssygt. Det kan jeg anbefale ikke at læse op på. Jeg så en eller anden, du ved, inde på et forum, der nævnte det der, og så var jeg også sådan, at okay, det skal jeg lige dykke ned i, og der er billeder af det hele, og det er ret skummelt at se. Ui. Og vi er også i en tid her, hvor eventyret i Nordsøen ligesom tager fat med at skal finde det her olie, fordi vi er i en situation også, hvor verden står uden, eller Vesten står uden olie, fordi vi har lige pludselig en masse olieproducerende lande, der ikke vil sælge til os, og derfor så er vi jo nødt til at finde vores egen guld, kan man sige, i havet. Og så sætter man måske i gang en hel masse ting, uden måske også at tænke sådan på sikkerhedsforanstaltninger på de her platformer. Det synes jeg også, man kan se i det her spil, at nogle af gameplay-elementerne arbejder også lidt med, at vi er i 1975, og der er ikke de samme sikkerhedsforanstaltninger, som vi vil se i dag. Så jeg synes, som tidsspillet, så fungerer det faktisk ret godt. Ja. Og så havde jeg egentlig en kommentar til det her med den her tragedie, fordi ja, det er jo en miljømæssig tragedie, og vi bor lidt for dybt og lidt for meget, og vi er lidt for grådige. Men jeg synes også, der ligger en tragedie i den her personlige historie. Der er en mand, som er bange for at miste alt. Så jeg synes, der er flere plan i den her tragedie. Så det er faktisk et velvalgt ord, Mark. Fordi jeg synes næsten, det er det mest uhyggelige i den her historie. Det er frygten for at miste alt, hvad han har kært. Og så bliver selve monstret sådan lidt mere en baggrundshistorie for mig. Ja, og i virkeligheden, jeg vil bare lige knytte en kommentar til det, og det kan være, at vi bevæger os lidt ind på spoiler-territoriet, fordi at den del, Lav, synes jeg er ret vigtig med, vi kan vel godt afsløre her, at i virkeligheden grunden til, at Cass er olie ude på den her forpulete olieborplatform, det er fordi hans marker Roy har været dels medskyldig i at sige, prøv at høre, ilden brænder lidt under dig her, du har gjort noget dumt den aften ude i byen, Cass. Tag med mig her. Så der er vel også lidt det der med, at man ikke skal flygte for sine problemer. Ja. Fordi at hvis han ikke havde gjort det, havde han jo ikke stået i den situation. Det der med, at du må indse, eller ligesom tage straffen for den, du er, ikke? I stedet for hele tiden at... Og så bliver du voksen i øvrigt, Cass. Hvad fanden er det, du laver? Altså, jeg elskede virkelig... Jeg elskede rigtig meget ved persongalleriet ved det, og jeg elskede faktisk Cass som hovedkarakter. Jeg synes, der igen, det her, det sker i den første halve time af spillet, så det føler jeg ikke er en spoiler, det er et setup. Men
Karakteren Cass, som tydeligvis har lavet nogle dumme ting i sit liv. Og det er jo, du ved, når man for eksempel laver et slagsmål, eller så kan det sætte spørgsmålstegn ved din karakter, og hvem du egentlig er som menneske. Og jeg synes, spillet er ret god til sådan i starten, du ved. Den her scene, som Jakob hentede til før, med den her chef, den her forfærdelige chef, han fyrer dig jo i den første halve time. Og alligevel, du ved, på trods af at være fyret osv., så er det jo, så viser Caster jo som et rigtig godt menneske, fordi han stadigvæk går op i brugerplatformen, selvfølgelig også at redde sig selv, men også hans ex-kollegaer osv. Og der synes, det synes jeg skulle være ret stærkt, altså generelt hele vejen igennem, og jeg synes også det psykologiske spor, eller hvad man skal kalde det, med hvad det er for nogle stemmer, han hører. Igen, hende der Finlay, hun har en rigtig fed replik alt til allersidst, uden at gå for meget ind i det, men hun siger sådan noget, hvem hører du egentlig? Ja, og sådan et detalje, altså noget af det, som jeg elskede allermest faktisk, det var det igen det her med integrationen af mekanik, og specifikt, altså der er jo ham her Roy, som jeg snakkede om, og han lider diabetes, og på et tidspunkt, så kan han ikke komme til sin insulin, så han kan ikke få sin medicin, som han jo skal bruge for at overleve. Og det får du på et tidspunkt som en mission, at du skal hente insulinen til Roy. Og der kunne jeg bare mærke, da jeg fik den mission, altså der var jeg bare fuldstændig stålsat på, at det skal vi bare hente, så han kan overleve. Og det er sådan en total menneskelig ting. Altså jeg er sådan lidt paf over egentlig, hvor effektivt det var, det der med at integrere det, kan man sige, karakteristik fra Roy i mekanikken i spillet ved at give det som en mission. Lige pludselig blev alt det med monster og alle de der ting omkring, blev nærmest sekundært i den tid, den mission ligesom står på. Det synes jeg var meget smukt og meget også igen sigende for, hvordan det her spil er et meget menneskeligt spil, altså hvor man igen føler meget med figurerne. Altså jeg sidder normalt i mange af de her spil, der er sådan lidt overfortalt, der sådan noget, føler overhovedet ikke med figurerne, når der sker noget med dem og sådan noget, så sidder jeg bare og ruller lidt med øjnene og tænker, nå ja, okay, det var endnu en, ikke? Men her, der ramte mig faktisk, når nogle af de her kolleger, de lader livet. Det er vist ikke nogen spoiler, at der er nogen af dem, der gør det. Men også fordi, Mark, at i starten af spillet, der får du lov til sådan lidt på egen hånd at gå lidt rundt i nogle af de her værelser, hvor ens kollegaer, de nu bor. Og du kan læse nogle forskellige ting. Og så i den mission, du taler om, der kommer du faktisk lidt igennem det samme område igen. Men det ser helt anderledes ud. Så den synes jeg også, den var ret fed. Men det synes jeg i det hele taget, Lav, er noget af det, spillet gør ret godt, fordi ved første gennemspilning, og jeg er lidt langsom, så jeg blev nødt til at spille det tre gange, både for achievements, men også for, du ved, den her anmeldelses skyld. Og jeg kunne enormt godt lide, første gang jeg spillede det, så synes jeg, at de genbrugte lige vel mange områder. Men da jeg spillede det anden gang, synes jeg faktisk, det var ret fedt, fordi så kunne jeg genkende områderne, før de blev smadret, og se den der destruktion på den der olieborerplatform. Man kommer rundt i alle krinkelkroge af den her platform, også flere gange, og se, hvordan det går fuldstændig fra hinanden. Ikke? Det er også med til at øge den der håbløshed med, at du bare føler dig mere og mere forladt. Du kan jo næsten ikke blive mere forladt end på en fucking olieborerplatform ud for den skotske kyst. Jeg synes i det hele taget, at Cass er en fremragende figur, fordi han er en fyret elektriker, som... Okay, det eneste urealistiske ved ham, det sad jeg faktisk og stusset over, det er, hvor god han er til armgang. Venner, jeg ved ikke. Det tænkte jeg også over, fordi da man har spillet der i 5-6 timer, og han bare utrætteligt har kastet sig over. Ja, efter og, han har været en tur i havet. Og jeg ved, man bliver altså lidt træt i sin underarm. Ja. Jeg tænkte, han er godt nok skabt af noget. Som en, der har rundet de 40, og som en, der har rundet de 40 og prøvet at gå armgang, så tre trammer, du ved, det er max. Men det der med, han sådan fuldstændig ubesværet, der var sådan, det må jeg gerne skalere lidt ned på, men ellers så synes jeg, han er en rigtig fed figur. Jeg synes også, det er ret befriende, det der med den skotske dialekt, som er så fremmedartet for mig. Jeg var glad for at se det omfavnet. De har jo nogle slangord, som når man spiller det med engelske undertekster, der er slangordene oversat. Det eneste, jeg må sige, jeg blev lidt træt af, det var, han har meget realistiske reaktioner, Cass, men jeg blev også lidt træt af at høre, at alle, man møder, og ham selv gentagende gange, siger, for fuck's sake, det var meget sådan noget, you cunt. Det var sådan lige vel meget Guy Ritchie, men ellers så synes jeg faktisk, at deres reaktioner var, du ved, meget sjældent for et gyserspil, ret realistiske. Jeg er træt af gyserspil, hvor hovedpersonerne er altid sådan, du ved, nu anmeldte vi Alone in the Dark for ikke så længe siden, og hovedpersonerne var virkelig sådan noget, er det en Lovecraftian skabning i min baghave? Ja, her igen. Du ved, sådan, det her, det var virkelig meget mere sådan, fuck, hvad fanden er det, der foregår, ikke? Og I ved, den første sekvens, hvor du kommer gående fra Roys køkken, det er Roy, ens ven, faderfigur, som er køkkenchefen, når du går rundt, og du skal ned ad trappen, og du ser sådan en forpuppet
vækst op i hjørnet, og du kan decifrere sådan nogle ansigter, menneskeansigter ja, iblandt. Der var jeg sådan, okay, det her, det kommer til at give noget stof til mareridt. Og det er måske ikke så en til en udslagsgivende som en jumpscare horrorfilm, men det er lidt mere, hvad skal man sige, psykologisk plan, det fucker med dig, det her spil. Ja. Lige en hurtig kommentar til sprogbrugen i spillet. Nu har jeg rejst en del i det nordengelske, også været en tur i Skotland, kommer ofte i Liverpool, som er en havneby, og det er sgu den måde, man taler på der. Det er meget med kun. Jeg har også set alle Guy Ritchies film. Jeg ved godt, at det er 80% af Guy Ritchies dialog, men du ved, det er bare stadig, det er lidt trættende at høre starting på. Pointe. Ja. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, inden vi kommer til vores konklusion, jeg vil gerne lige vende en ting, og det er fordi, det har vi nævnt om sådan flere gange, og det er selvfølgelig John Carpenter's The Thing. Mm. Jamen, altså inspirationen er jo tydelig omkring det, men jeg synes også, jeg sad faktisk og tænkte flere gange, og igen som en positiv ting, at det her, det er måske den bedste spilificering, eller hvad man skal kalde det, af The Thing på ja. En eller anden måde. Altså, hvordan havde I det altså, med det? Jeg er jo enormt spændt, og grunden til, at jeg er ved at afbryde dig, Morten, det er fordi, at jeg falder over mine egne ord, fordi jeg er så spændt på remaken af The Thing-spillet, ja. Som jo er blevet offentliggjort. Er det Night Dive Studios? Ja, det er dem. Ja, okay. Jamen, og det er ikke en dårlig ting, lytter, hvis mit tonefald lød bebrejdende. Det er tværtimod ret godt. Men det er jo fordi, det spil anmeldte jeg i Tidernes Morgen til Troldspejlet. Og det er et condoned spil af John Carpenter, der har sagt det kanon, og det var så stemningsfuldt og samtidig mekanikmæssigt næsten uspilleligt. Ja. Så at det bliver remaket, det er simpelthen der, hvor Night Dive Studios ikke skal gå ind og sige, vi var meget tro mod originalen, så det er uspilleligt. Hvis de gør det, så går jeg amok. De må meget gerne gøre det meget mere tilgængeligt, og det spil havde alting i sig. Hvis I ikke ved, hvad vi taler om, lytter, så blev der, er det i 2006 eller 5 stykker, der til Xbox udkommer et The Thing-spil, som er en canon efterfølger til The Thing-filmen, sådan som jeg husker det. Kommer det samtidig med den der prequel-agtige film? Nej, fordi den er vist først fra 2011, så okay, jeg tror, der er nogle ja. År imellem. Okay, men det spil, det glæder jeg mig meget til, men lige nu, ja. Altså der, og jeg har også læst mig til efterfølgende, at Dan, hvad hedder han, Mark? Ham, der skrev her sidste år fra studiet. Dan Pinchback. Lige præcis. Han sagde jo i Development Diaries, at det her, deres pitch var The Thing on an oil rig. Og det vidste jeg ikke, før jeg så det her for nylig. Så det er så tæt på et, ja, altså John Carpenter. Jeg gad vide, John Carpenter er jo en kæmpe gamer. Han bruger jo størstedelen af sin tid i Hollywood Hills på at ryge glasbong og spille GTA. Og Red Dead Redemption. ja, og Red Dead Redemption, ja. Så jeg håber, at han kommer til at spille det her, og jeg vil meget gerne have hans anmeldelse. Der var jo en gang, hvor han anmeldte for IGN eller sådan noget, en gang om året, så vidt jeg What? Husker det. Er det rigtigt? Ja, han gav IGN, eller også var det GameSpot, sin top 10-liste, og hans top 10-liste over årets spil var virkelig dårlig. Men det var virkelig fedt at se, fordi det var John Carpenter. Ja. Jeg håber, han kommer til at spille det her. Fedt. Hvordan har I det? Synes I også, det er en god spilificering af The Thing? Mark, ja, det synes jeg, men det er sjovt, fordi det var ikke, fordi jeg sad undervejs og tænkte The Thing, The Thing, The Thing, altså ved hvert et hjørne. Jeg synes især måske, spillet mangler noget af det der sådan paranoia med, du ved, sådan, hvem er inficeret, hvem er ikke inficeret, som jo er jo meget symbolsk for The Thing, eller centralt i den film. Det er der jo ikke rigtigt her. Altså, og det er ikke nødvendigvis en dårlig ting, det er bare for at sige, jeg tror, det var det aspekt, der manglede for mig, for at jeg netop sad hele tiden og fik filmen op som referenceramme. Jeg tænkte faktisk mere på Lovecrafts oprindelige historier, sådan noget Shadow of Innsmouth og Mountains of Madness og nogle af de her, hvis I har læst dem. Det mindede mig meget mere om det, men altså, The Thing er jo også Lovecraftian og så videre, så det hele hænger jo sammen. Altså, så, ja. Ja. Jeg har kun læst Harry Potter-bøgerne. Det og det var som lydbog. Nej, det var rigtigt nok. Lad os komme til skal vi, før vi kommer med konklusionen, kan vi ikke tage en lille smule om gameplay elementerne her i, fordi jeg synes Mark han har været inde omkring det og kalder det også sådan lidt det svageste element ved spillet, og det synes jeg faktisk at vi måske skal tale lidt om, fordi jeg var lige ved at komme med en joke før, hvad hedder det, da Jakob han sagde det gamle The Thing, at det var en virkelig godt atmosfærisk og alle mulige ting, men altså det var uspilligt gameplaymæssigt. Det er jo nærmest det her spil for mig. Ja, men du tager ikke helt fejl, Morten, fordi der er altså nogle gange i starten af spillet, hvor det er meget dårligt til at prompte mig. Der er nogle af de der prompts på spillet, som spillet er dårligt til at fortælle dig. Du ved, det første møde med det her spil, hvor man virkelig har agency over sin figur, det er, når du kommer ned under olieboreplatformen, og du ser de her store bord,
Og så gik jeg hen til en metalport. Jeg kunne ikke åbne den, så jeg gik væk igen og faldt ned i vandet og døde. Ikke? Ja. Og så anden gang, jeg kommer hen til døren, så er der sådan en prompt, der siger, nu kan du lirke den op med din skruetrækker. Ja. Hvor jeg sådan, hvad? Undskyld, jeg tog ordet, Lav. Måske var det noget, du ville unpacke. Jeg vil bare lige følge med, inden du får lov, Lav. Altså, fordi det er jo det, der var min pointe til at starte med. Jeg synes, der er masser steder i de her baner, hvor spillogikken stopper dig i at gå videre. Altså, der er også nogle steder, der er et eller andet tidspunkt, hvor du skal, hvor du møder en af dine kollegaer, og han er inde i sådan et lille sted, og der er et hul ind til ham, som du godt kan komme igennem. Din spilfigur, altså, du kan sagtens komme igennem det hul. Men historien og narrativet vil have, at det kan du ikke, så du skal rundt og finde en anden vej derind. Mm. Og der må jeg indrømme, at det igen, sammen med alle de der døre, som du kun kan åbne, når spillet vil have, at du kan åbne dørene, og der er en masse sådan trapper. Nogle gange, så kan du godt hoppe fra en ødelagt trappe, eller hvad hedder det, sådan en railing, til en anden, men kun når spillet vil have det. Andre gange, så kan du se, der er en ødelagt trappe, mere eller mindre det sted, du skal hen, men der kan du ikke gå over, fordi det vil spillet kan du gøre. Og det igen, det er sgu dårligt. Hvad er logikken? Det er jo lidt bagsiden af medaljen ved det der, ikke? At man gør det så lineært, og det er jo nok derfor, at de har plastret alting i gult, ikke? Fordi så er det ret hurtigt, du lærer. Du skal bare søge efter det gule, og så skal du gå derhen. Lad være med at spille tid på at gå noget andet sted hen. I øvrigt kan man ikke engang finde sådan nogle noter og papirer og dokumenter eller sådan noget, som man ellers typisk kan i nogle af de her spil, jo, ikke? Hvilket jeg synes er ganske forfriskende, fordi også, hvad kan man sige, hvad skulle der stå på de noter, som sådan for alvor kunne bygge på historien, og det vil måske også i virkeligheden være. Hvad har den laster for os lært os? Altså, ja, jeg er fucking ligeglad med ham der ish der. Hvorfor skulle jeg så jeg synes, historie? Det er bare bagsiden af medaljen, og der er også nogle steder, hvor jeg støtter på sådan nogle invisible walls og sådan noget, ikke? Hvor det ikke var sådan helt tight lavet. Der er nogle fejl, nogle skønhedsfejl hister her. Jeg må indrømme, jeg så ret hurtigt ud over det, så jeg synes ikke, det var noget problem. Jeg synes faktisk, det var lidt problematisk. Og så lærte jeg mig selv, at hver gang man ser en telefon hænge, så venter man lige på, den ringer. Fordi du får ikke lov til at komme videre, før du har talt med nogen. Eller der var en enkelt gang, hvor jeg stod og ventede i lang tid, den ringede aldrig. Men der er nogle steder, hvor det ikke giver mening, og det ødelægger en lille smule pacing i historien også. Altså, du skal hoppe over og tage armgang i den her, og så kan jeg ikke finde ud af at hoppe derover, fordi det er sgu for klonky og sådan noget. Når det så er sket tre gange, så begynder det at blive sådan lidt, nu ryger jeg sgu lidt ud af fortællingen. Så jeg synes lidt, gameplayet spænder sgu lidt ben for et spil, der har rigtig stort potentiale. Ja, og især de der invisible walls, som har været, altså det er jo min kæphest i spil. Det er det der med, når folk skal forsøge at lave en usynlig mur, så du kan ikke komme op ad en trappe, fordi der ligger en væltet lysestage, og så er alle computerspillets hovedfigurer, de er bare sådan, så kan jeg lige så godt give op. Og her, der er det sådan noget med, vi har lært, at Cass, han er en overmenneskelig pro-wrestler, der kan gå i armgang mere end tre bjælker ad gangen, ikke? Som jo er, du ved sådan, det er en overmenneskelig styrke, men han kan alligevel ikke hoppe over et hegn, ved mindre, at der er sådan en lille afsats ved siden af, som man kan kravle op på. Du ved sådan, det er sådan nogle ting, som irriterer mig lidt, og der skal vi simpelthen i banedesignet, som ellers er rigtig godt, synes jeg, der skal vi være bedre til at afskærme det på en bedre måde. Men jo, jeg synes, gameplay-mekanikkerne, jeg ville også have ønsket, at de havde leget lidt mere med survival-tingene. Du ved, du kan ikke komme videre, med mindre du tænder for sådan en varmeboks. Men jeg ville have ønsket, at de havde leget lidt mere med det, så man havde fornemmelsen af, at det var lidt mere et survival-spil. Men det er nogle små ting igen, fordi Mark har så ret i, at så bliver man med at give afkald lidt på, at det er et narrativt eventyr. Ja, ja undskyld. Jeg tror helt sikkert, Jakob, det du er inde på, det er ikke. Jeg tror helt sikkert, det har ligget i deres design pitch på et eller andet tidspunkt, fordi der er ligesom resterne af mange af de her survival mechanics, som du snakker om, den her varmeblæser. Altså, da man første gang stødte på den, så tænkte jeg jo, okay, det bliver en mechanic, noget med, at man kan fryse, og så skal man søge, du ved, varmen fra de her blæser, ellers så dør man af kulde, ikke? Sådan nogle ting. Også det her med, at du kan gemme dig i skabene. Brugte de nogensinde det? Nej. Altså, jeg brugte aldrig det der med at gemme sig i skabene. Ofte stod de steder, hvor der overhovedet ikke var monstre. Så altså, jeg tror, der er nogle ting der simpelthen er blevet skåret ud i designprocessen, og så hænger det lidt og flagrer der tilbage. Jeg synes nu stadig, at det her spil er bedre tjent med, at de er der, at vi får den der interaktion, vi får den der, jeg snakker om i starten, sådan risikofølelsen højnes bare lidt, når vi ved, at vi skal stå til ansvar for nogen knaptryk, i stedet for det bare havde været en ren walking simulator, eller Dear Esther, eller Everybody's Gone to the Rapture, så tror jeg, det havde været endnu værre, det her med, hvordan det bare overhovedet ikke havde været uhyggeligt, ja, på noget som helst plan.
Jeg synes, det er okay. Så, så mit problem er, altså mest når de prøver at gå Amnesia the Bunker, ikke, i de der snigesekvenser, hvor det jo fuldstændig blinder sådan spilmekanisk i forhold til, hvad det spil gjorde, eller de fleste andre spil i genren nærmest gør, ikke? Ja, lad os få nogle stjerner på det her spil. Det var lidt ærgerligt, fordi der var så mange fede elementer, som jeg talte om tidligere. Der er så mange små detaljer i det her spil. Hvis man går hen og kigger på de aviser, der ligger, og det er ikke sådan nogen, du kan samle op, men du kan godt kigge på, hvad der står på de aviser. Og så har de altså highlightet folk fra 70'erne. Der bliver sådan et tidsbillede, der bliver så realistisk og så troværdigt, at jeg fandt en forside på en avis, der handlede om Liverpool og Bill Shankly og sådan noget, og det sætter jeg enormt meget pris på, jeg er stor Liverpool-fan. Så lige der er sådan nogle små detaljer, jeg synes bare er super fede, men når jeg så bagefter skal vende på en telefon, der ringer, for jeg kan komme ind ad en dør, som jeg så kan komme ind ad, når telefonen har ringet, det hiver mig lige hurtigt ud af oplevelsen igen. Men det hiver mig ind i oplevelsen, det der Mark, du sagde med, at der har fundet, altså den her begivenhed, eller hvad man kan sige med den her brugerplatform, har fundet sted i virkeligheden. Det synes jeg er sindssygt dragende, og en fed præmis. Crazy nok. Arkaden introducerer Arkaden Plus. Arkaden Plus er et eksklusivt produkt, og en tak til vores største fans, som støtter os økonomisk på MobilePay og Tier.dk. Hvis du støtter os, så får du hver fredag en unik e-mail med en eksklusiv episode af Arkaden Plus, både i lyd- og videoversion. Her kan du blandt andet lytte med på en af vores mest sindssyge idéer nogensinde. Nemlig, at vi skal nå til enighed om, hvad de 100 bedste spil nogensinde er. Du kan også høre et vanvittigt og helt originalt D&D-eventyr med inspiration i Arkadens univers, hvor vi spiller fiktive versioner af os selv. For at få adgang til indholdet, så skal du skrive dig op på tier.dk, altså 10er.dk/arkaden. Og her skal du støtte med minimum 10 kroner per episode for at få adgang til Arkaden Plus. Du kan også få adgang til Arkaden Plus ved at støtte os på MobilePay ved at donere 50 kroner om måneden. Her støtter du på nummeret 13872. Husk at skrive din e-mail som kommentar, når du sender, så vi ved, hvor vi skal sende Arkaden Plus hen. Ved at støtte, så får du ikke bare et vildt, sjovt og fedt produkt. Du hjælper også Arkaden med at nå vores store ambitioner og gøre vores drømme til virkelighed. Tusind tak for din hjælp. Og lad os så vende tilbage til showet. Hell yeah! Lad os få nogle stjerner på det her spil, og Mark Elsberg, som hovedanmelder inde på Arkaden.dk, så får du lov til at være først. Vil du kun have stjernen, eller skal vi også have... Nej, du må godt lige forklare det. Skriveriet, opsummeringen. Ja, alright. Ja, kom med det. Den britiske spiludvikler The Chinese Room har lige siden undfangelsen tilbage i 2007 sværmet omkring det samme tilbagevendende tema, tragedien. De ulykkelige historier om menneskets forfald, som i deres genre-pionerende debut Dear Esther fra 2008, eller den ultimative undergang, som i tilfældet med 2015 dommedagsværket Everybody's Gone to the Rapture. Still Wakes the Deep fortsætter den trend med sin trøstesløse fortælling om en skotsk olieboreplatforms totale kollaps, der vækker minder om den berømte gyserforfatter H.P. Lovecrafts pessimistiske, skumle værker. En sortseende beretning om menneskets totale ubetydelighed i skæret af kosmos kræfter, båret frem af nærværende dialoger og en fængende præsentation, ikke mindst kvad det fremragende skotske voicecast. I den forstand kan Still Wakes the Deep næsten læses som et symbolsk sidste værk fra The Chinese Room stifter Dan Pinchback, der sidste år valgte helt at trække sig fra branchen og følge hælene på medstifter Jessica Curry, der allerede tilbage i 2015 forlod, hvad hun kaldte en stressende og diskriminerende branche. En dyster afsked fra det originale The Chinese Room, hvis bidrag til branchen sent vil blive glemt, og som efterlyder en bittersød smag i munden. Men når alt kommer til alt, er det jo det, deres spil alle dage har gjort. 5 ud af 6. Jakob A. Hensley, vil du komme med konklusion? Det eneste, jeg kan supplere med Marks fantastiske begrundelse her, det er noget, jeg lige har skrevet ned. The Chinese Room vidste, at det eneste, der kunne gøre 70'erne endnu mere uhyggelige, end de var i forvejen, på grund af disco og bandet Kiss. Og især blandingen af disse to forfærdelige ting på magtværket af en sang, I Was Made for Loving You, det er Lovecraftian Horror. Jeg giver 4 ud af 6 til det her spil, Still Wakes the Deep, som jeg synes i øvrigt er The Chinese Room's bedste spil. Boom. Lav. Yes. Hvad sker der, når man blander britisk horror med The Thing? Så får man Still Wakes the Deep, der er en kort, men velfortalt oplevelse, som virkelig udnytter sin unikke lokation til at skabe en uhyggelig atmosfære. Med velskrevne karakterer og et vellykket historisk tidsbillede formår spillet at blande menneskeligt drama med overnaturlige elementer. For mig er historien opdelt i to dele. Der er det menneskelige drama og det ekstraordinære, som hovedpersonerne de udsættes for, eller han udsættes for. Jeg var især begejstret for den menneskelige del.
Og så har The Chinese Room begået en lille genialitet. Spillet foregår på den her boreplatform i begyndelsen af olieeventyret i Nordsøen i 70'erne, og det er en lokation, der giver spillet mulighed for både at kombinere det hjemlige og det isolerede og det klaustrofobiske. Og jeg synes, det overnaturligt, det passer perfekt ind i den ramme. Visuelt så rammer spillet også den her 70'er ånd, sådan helt utroligt fint med gode detaljer og telefoner, som ligesom er tidstypiske, og den teknik, der bliver brugt undervejs, er også autentisk. Lydene fra brugerplatformen er troværdige, og jeg har faktisk også hørt, at de er optaget på en rigtig brugerplatform, hvilket jo er med til lige at give lidt ekstra til indlevelsen. Horror-lydene er mere skræmmende end de visuelle elementer, og så synes jeg faktisk, at spændingen ved at vide, at der venter noget skræmmende forude, det er sådan en oplevelse, jeg virkelig sætter pris på. Til gengæld så svigter spillet en lille smule på gameplay-delen, hvor klodset styring kan være frustrerende og ødelægge indlevelsen. Så selvom Still Wakes the Deep måske ikke har så mange skræmmende øjeblikke, så er det fyldt med hjerte og sjæl, og der er et gribende personligt narrativ og en afslutning, der er op til fortolkning, så det er helt bestemt en gennemspilning værd. Jeg giver det 4 ud af 6 stjerner. Still Wakes the Deep er en fokuseret og stemningsfuld gyseroplevelse, som desværre også bliver holdt tilbage af netop sit fokus. Både som gys, men også som spil. Still Wakes the Deep er nemlig alt, alt, alt for lineært, og ligesom sit gameplay ender det med at føles mekanisk. Spillet tillader stort set ikke udforskning og belønner det heller ikke, hvis du prøver. Derudover er banerne ret små og korte, og fordi dine gameplay-muligheder er så begrænsede, så ender Still Wakes the Deep med at være både forudsigeligt og alt andet end uhyggeligt. Narrativt er der heller ikke mange overraskelser, men præmissen er virkelig stærkt. Skuespillet godt og boreplatformen som lokation er sublim. Still Wakes the Deep ender med at være en lille bitte anbefaling. Jeg kan normalt godt lide spil, som respekterer din tid, men Still Wakes the Deep gør det for meget. Det tager kun 4-5 timer at gennemføre, og har gode idéer, som ofte er veludførte. Men det lider under sine begrænsninger, og spillets hyperfokus gør, at Still Wakes the Deep kun får 3 ud af 6 fra mig. Ja. Det er dejligt. Så kom vi igennem den. Det var da fantastisk. Ja, det var en sidste spoiler-ting, som ikke rigtig spoiler. Og så må du stoppe nu, lytter, hvis du ikke vil have noget spoilet. Men jeg lover, at jeg gør det vagt. Jeg vil bare sige, at årets what the fuck-øjeblik i det her spil, jeg tror ikke, vi har fortalt det tydeligt nok, at det er jo egentlig juni måneds 2024's største indie-titel, vel? Plus minus, fordi det udkommer jo på Game Pass. Der er så mange, der kommer til at have adgang til et spil, som de ellers nok ikke vil spille. Ja. Men et af spilårets største what the fuck-øjeblik, det er, når man møder Rennick for anden gang. Altså chefen. Ja. Der var jeg sådan, okay, du ved, jeg skulle lige, du ved, omjustere mit verdensbillede på, at det var den vej, de gik. Og så fik jeg ellers travlt. Og det er måske den sekvens, der minder allermest om Outlast-serien, som er et gyserspil, sådan found footage, night vision kamera gyserspil, hvor man også primært løber for fjender. Og du ved, de havde den samme mekanik med, at man kan vende sig om, mens man løber panisk væk og kigge bagud. Det var en virkelig fed sekvens. Er der andet, vi skal vende? Fordi ikke rigtigt. Men jeg vil gerne høre, Jacob, bare lige sådan her på falderevet, fordi nu snakker vi så meget om gyser. Hvad er egentlig altså din yndlingsgyserspil? Bare sådan from the top of your mind. Og mit yndlingsgyserspil, jeg har en liste. Du har en liste? Ja. Okay, mens du finder det frem, så spørger jeg lige Mark imens. Hvad er din yndlingsgyserspil? Silent Hill 2. Sindssygt nok. Hvad med dig, Lav? Selvfølgelig hiver Mark den frem. Det er jo horske-snorske-valget. Det burde du kunne forvente. Ja. Hvad med dig, Lav? Outlast 2, tror jeg. Ja. Det ramte mig. For det synes jeg faktisk var rigtig uhyggeligt. Der skal ret meget til, før jeg synes, at spil er uhyggeligt, og film er uhyggeligt egentlig. Der er sådan lidt død inden jeg. Men Outlast, det er faktisk et par spil, som har fået mig til at skride grøngris. Ja, det er fandme godt. Mm. Hvad med dig, Jacob? Okay, nu har jeg fundet min liste. Jeg har ikke hørt, hvad I andre har sagt, men jeg siger Silent Hill 2. Nej, det er på min tredje plads. Men det er jo sjovt, fordi det er jo lidt en todelt første og anden plads. De bytter sådan nogle gange lidt plads. Og det er jo også, fordi man glemmer lidt, at essensen af dem er faktisk gyserspil, men det er The Last of Us Part 1 og 2. Men på en tredje plads, der har jeg Silent Hill 2, og på en fjerde plads, der har jeg Resident Evil 4. Og på en femte plads, der har jeg Dead Space 2. Det er min top 5 over bedste gyserspil nogensinde. Og jeg kan se, at jeg har lige nu inde på den her liste, der har jeg 95 titler over mine yndlingsgyserspil, der ligger inde på GG-app.
Hvor ligger The Thing? det tror jeg faktisk ikke engang, at jeg har... Kottet? Nej, jeg tror ikke engang, at jeg har fået det katalogiseret. Scoren er godt nok langt nede. Det ryger snart ud. Og så har jeg spillet for nyligt. Hvad fanden var det for et gyserspil, jeg vil anbefale jer? Har I fået spillet det der super PS1-agtige survival horror throwback-spil, der hedder Crow Country? Nej, ikke endnu. Nå, okay. Nej. Men jeg ved godt, hvad det er for en. Ja, det er sgu ret fedt. Der er i det hele taget sådan en kæmpe bølge i gang nu med PS1-grafikmæssige gyserspil. Og jeg er her for det. Jeg spiller så mange af dem, som jeg kan. Der er sådan et eller andet ved den der grafik, der er så svært at decifrere og kunne afkode, som gør det sådan lidt mere uhyggeligt. Ikke dermed sagt, at alle spillene dengang var fantastiske. Men du spillede Murder House? Nej, det har jeg ikke. Fortæl mig, hvad det er. Undskyld, Mark. Det er lige præcis sådan en, du snakker om. Det er en PS1-style retro-horror fra sådan en eller anden indie-udvikler, der laver sådan nogle super scuffed gyserspil. Han spytter dem ud på Steam, og nogle af dem er virkelig fede, og nogle af dem er bare noget møg, ikke? Men Murder House er den er noget værd, ja. Okay, det ser fedt ud. Har du spillet det, der hedder Bloodwash, hvor man er hende der skal vaske tøj? Nej. Og så sker der, okay, det er også rigtig, rigtig fedt. Nå, men undskyld, jeg synes bare, nu bliver det bare en Silent Hill 2 podcast herfra. Mark, hvor står du i forhold til Silent Hill 2 remaken? Synes du, det ser fedt ud? Du er bange. Det skal du være. Du bliver nødt til at være bange. Hvad for noget? Du bliver nødt til at være bange for den remake. Det er jeg da også. Ja. Altså, jeg er jo sindssygt bange. Ja. Men jeg er meget på vippen. Lidt frem og tilbage. Jeg synes, de har nogle ting kørende for sig, og så er der også nogle andre ting, hvor jeg... Har I set noget for de trailers, der er kommet ud, som I synes, fuck, det ser fedt ud? Nej, har jeg ikke. Nej. Der er ikke noget sted i traileren, hvor jeg sidder og siger, det ligner noget, der er fuldstændig rigtig ramt i den der surrealistiske stemning, der var helt ned til skuespillet for den originale udgave. Og det er ikke fordi, at folk ikke må lave anderledes ting. Men jeg synes, det er lige på grænsen af at være en genfortolkning mere end en remake. Ja. I øvrigt, Mark, undskyld, jeg lige tager din tid i 2 sekunder, og så skal jeg nok stoppe med at tale. Men jeg var inde og kigge så sent som i går aftes, fordi kæft hvor jeg savner at spille Silent Hill 1, 2 og 3, og der er jo den der HD Collection. Ja, den er absolut forfærdelig. Hvorfor er den forfærdelig? Det kan jeg ikke se noget sted. Hvad er det, der er dårligt ved den? Skal man ikke købe den? Jamen, den er bare teknisk virkelig dårligt udført. Altså, der er en hel historie med, at Konami havde smidt source-coden væk. Så det vil sige, dem, der udviklede det, måtte ligesom reverse-engineer et færdigt build, og så begynde at genopbygge derfra, og så presset timeline og alt muligt. Pointen er, at alt er bare galt. Altså, for eksempel tågeeffekten i toeren virker ikke ordentligt. Så i stedet for, det er den der sådan realistiske tågeeffekt, så har du bare sådan en grå væg 5 meter foran dig, der sådan langsomt afslører, hvad der er i verdenen. Sådan noget med, at de bruger Comic Sans som font på Silent Hill-skiltet. I'm not kidding. Altså, okay, slå det op. Det skal du ikke købe, Jacob. Nej, det er helt galt, ikke? Og de har lavet nye stemmer til os. Jeg tror så, man kan spille med de originale toeren, men ikke treeren. Og de nye stemmer er, som du siger, slet ikke surrealistiske og drømmende på den der sådan helt lynch-agtige måde, som originalerne har. Så det er bare teknisk, at de bare er virkelig dårlig forfatning. Og så de kreative ændringer, man har lavet, er helt skudt ved siden af. Altså, hvis Blooper Team, hvis I virkelig vil have mine penge, ikke? Jeg betaler gerne fuld pris, hvis jeg bare kan spille det gamle spil. Ja. Hvis det følger med. Det skal bare følge med, ja. Ja, det skal bare det følge med. Det virkelig. Ja. Ja, men jeg tænker, at det er jo et spil, som vi nok kommer til at anmelde her i podcasten, og det lyder til, at du er selvskrevet til det, Jacob, og også dig, Mark, for den tags skyld. Det bliver spændende. Ja, hvis man gerne vil høre, hvad mit yndlingsgyserspil er, så kan man jo lytte til vores top 100 over bedste spil nogensinde. Nu har Mark jo afsløret hans. Hvad hedder det? Mine damer og herrer, tusind tak, fordi I har lyttet med til den her anmeldelse af Still Wakes the Deep. Tusind tak til Lav Mellemgaard Eskelsen, Mark Elsberg, Jakob E. Hensley og hej, Morten. Ses, hej!